Jeg føler, at det hele tiden det er vigtigt, og også over vores spillerne, at de ikke føler et eller andet åg, som skal tynge skuldrene hele vejen igennem. Så derfor mener jeg rent faktisk, at en 8. plads, så er vi tilfreds. 8. pladser, ja, dem får man jo ikke, hvis man vinder alt for mange kampe. Det mente Lars Elstrup heller ikke, så han gjorde det til 1-0 for OB i sin comeback-kamp her på Odense Stadion. Det er så nogle mål, der gør en angriber millioner værd. Det havde Frems Lars Brygger ikke rigtig hørt ordentligt efter, det der med millionerne og det der med, hvor Frem hører hjemme. Så han hamrer den ind til 1-1. Og lidt senere kom han som en anden kratlusker snigende forbi sneglen Per Hjort. Først udspark fra Per Vind. Søren Lyng hætter videre. Og en gang til. Og se ham så. Lars Brygger, en lang tog frem. Og tak skal de have, Lars Høgh. 2-1, første halvlejs resultat. Det er muligt at frem af fyraftens professionelle, men de kender deres besøgstid. Som her Peter Poulsen, der gør det til 3-1 overfor et totalhullet OB-forsvar. Men, Elstrup nok en gang efter opspil af Morten Donnerup. Elegant detalje med lægen, den var helt ny. OB'erne troede, at nu var de med igen, det var de ikke. Her er det Peter Poulsen. Frem til Thomas Thøgersen. Og så ud til Søren Lyng. Skarpretter og 4-2 til frem. OB var helt nede på jorden. Og mens de fynske tilskuere sang, Fyn er fin og OB er til grin, så viste Lars Brygger, at det var de også. 5-2 til frem. Det var B903 hold, der har genfundet spilleglæden, der mødte frem i Valby. Og en af årsagerne er naturligvis de boldglade tvillinger Martin og Michael Johansen. Her får frems forsvar dog pareret 200-kampsjubilaren Pierre Larsens skud. 6.034 tilskuere blev vidne til et opgør, der hele vejen igennem steg i intensitet og kvalitet. Frems første chance, men Palle Petersen med det sorte af neglene. B903 satte sig stille og roligt på første halvleg og på midtbanen. Og så blev det blandt andet til denne flotte kombination mellem Jørgen Ulbjerg og Jørgen Juel Jensen. Bolden tilbage til Jørgen Juel Jensen, som afslutter på glimrende vis. Med de to tvillinger på holdet er Michael Mannicke igen vågnet op til dåd. Han beherskede hovedspillet i Frems straffesparksfelt. Og her er han assisteret af en af tvillingerne med til at lave setupet til 1-0 til B903. Bolden ud til nummer 8, Jørgen Ulbjerg. Og ind til Michael Mannicke, der har masser af plads. Og 1-0 til træerne, fuldt fortjent. Frem tabte slaget om midtbanen i dag i Valby Idrætspark, men det blev da til en del chancer til Valbyholdet. Frispark til Frem. Og inde foran er Lars Brygger meget tæt på at gøre det til 1-1. 1-0 til træerne efter første halvleg, og det kunne der ikke indvendes noget imod. Og 1903 fortsatte, hvor de slap. Her er der spillet 4 minutter anden halvleg. Og Frems norske forsvarsspiller Dan Eggen får ikke hittet ordentligt væk. Jørgen Juel Jensen på pletten. Og værsgo, herlig flugter, og 2-0 til B903. Det kneb for fremmerne i dag. Søren Lyng skadet efter første halvleg, og det var noget, der kunne mærkes. Men Valbyholdet kan fejde det, og det blev der så. Frispark Jan Sørensen. Og inde foran målen når Lars Brygger højere end Palle Petersen, og så stod der 1-2 og en halv time tilbage. Og fremmerne pressede der også på i hærdigt anført af en velspillende Kenneth Birkedal. Men det var B903, der havde de største chancer. Her slipper Jørgen Juel Jensen alene igennem. Og han burde vel nok have gjort det til 3-1. Men i stedet blev det så måske meget symptomatisk for B903, unge Martin Johansen, der slukkede og lukkede. Her er han alene igen. Og koldblodigt udplacerer han Per Vind. Og 3-1 til 1903. Et intelligent og kreativt 1903-mandskab vinder 3-1 mod et fremhold, der ganske enkelt blev slået af et bedre fodboldhold i dag. Umiddelbart tog det ud til, at Vejles unge talenter i gult skulle blive blæst omkuld af Frems virvelvindsfodbold. Der var simpelthen tempo på fra første dommerfløjt. Og der blev kæmpet hårdt mand til mand med mange frispark, som satte dommer Kim Milton på hårde prøver. Det var ikke på denne aften i Valby Idrætspark, at han bestod med 13. Frem havde dagens anledning Kenneth Birkedal nede som sweeper libero på skift med Tony Carlsen. Det var et forsøg, og det så ud til at være vellykket. Carlsen og Birkedal skiftede til at gå med frem og understøtte Frems i øvrigt meget bevægelige midtbane,
og de meget bevægelige angribere. Her er det Birkedal, der har bolden og sætter et angreb i gang. Og så et nyt frispark. Dem var der som nævnt mange af på denne aften i Valby Idrætspark, hvor 2.668 tilskuere så på. Men her indkast til Frank Peter Poulsen. Den Jensen ud til Jimmy Lytje, kampens første store chance. Men af bagdøren. Jo, Frem ville virkelig noget i denne match. Men Vejles unge talenter viste, at de også godt kan. Her er det dog Tony Carlsen. Og så et strengt frispark af Brian Steen Nielsen, der strækker Frem liberoen til jorden. Det var egentlig fantastisk, at Brian Steen Nielsen slap upåtalt. Men taklingen, som gav Fremmeren et knæ i låret lige over knæet, betød, at han måtte trække sig ud af kampen, og så måtte Frem til at møblere om. Og det var ikke gavnligt. Men de fastholdt dog fremdeles presset, trykkede Vejle meget hårdt og forhindrede dem i rigtigt at få det flydende positionsspil i gang. Her er dog Thomas Thorninger, Vejles unge 18-årige talent. Og Jakob Svinggaard, udmærket forsøg, Vejles første efter en snes minutters spil. Fremdeles var Frem dog farligst. Her er Peter Frank, netop tilkommet fra KB, til Jimmy Lytje med nummer 12. Men inden foran blev der dækket godt op, og det blev der i det hele taget. På begge sider, det var forsvaret, der virkelig sad tæt på deres modstandere. Her er det Søren Lyng, der får den ekspederet lige over Bøje Harpekost i Vejles mål. Reserven for Peter Kær stod en glimrende kamp i Valby Idrætspark. Mere Frem, Finn Jensen. Og den der takling af Jakob Svinggaard fik temperamentet i K. Her kommer Ole Mørks program. Og så kommer dommer Kim Milton. Mørks program fik en, og så fik Mørk selv en henstilling om at holde sig i ro. Kim Milton var bestemt ikke en populær mand i Valby Idrætspark her i aften. Kim Mikkelsen. Ny glimrende redning af Bøje Harpekost. Og 0-0 efter de første 45 minutter. Publikum ledsagede dommertrioen ud af Valby Idrætspark til pausen med en hyende pivekoncert. Havde Kim Milton samlet mønterne op, havde han haft til en god kop kaffe. For der blev kastet lidt efter ham, og det påtalte kontrollørerne. Men til anden halvleg, hvor den tætte fight fortsatte, tempoet var nok lidt for højt. Men her er Carsten Petersen, og god redning af Frems veteranmålmand Per Vind. Også han havde en fin aften. Så Frem igen. Dan Eggen, nordmanden, og inden foran er Lars Brygger, der ikke får ekspederet bolden væk, men så Søren Folkmann. Og elegant i nettet, 1-0 til Frem, midt i anden halvleg. Faktisk på et tidspunkt, hvor Vejle ellers var ved at få overtaget. Vi får målet igen. Flot var det. Scoringen blev optaget til nogle intense minutter. Her er det Finn Christensen, der ikke var nær så dominerende som styrmand hos Vejle, som i søndags mod B1903. Flot skud Johnny Mølby og fin redning Per Vind. Og ikke længe efter gik det stærkt op i den anden ende. Det var virkelig afvekslende. Jeg hold med mange unge spillere, der ved en masse, men nogle gange ved det lidt for hurtigt, og så går der skud og mudder i sagerne. Lars Brygger og Peter Eriksen den indskiftede, og så Søren Løn med en ny fornem redning af Bøje Harpekost. Jo, der skete virkelig noget i disse minutter af denne udmærkede kamp, som rigtig kom til live efter scoringen. Her er det Søren Løn, ærger sig bolden ved siden af. Og så kampens mest diskutable detalje. Først skal vi nu have et fremangreb med Kim Mikkelsen, som i scene sætter. Udmærkede kombinationer, bolden til Lars Brygger. Dribler godt, men der afsluttende skud lidt svagt. Og igen hurtig veksling, Carsten Petersen. Angribes af Kim Mikkelsen. Havde man talt frisparken i denne kamp, var man nok kommet op i nærheden af 100. Og det var klart med til at nedsætte spilkvaliteten med alle disse stansninger. Men her er det Vejle.
første omgang Dan Eggenvæk. Carsten Petersen igen. Jakob Laursen, der spillede en god kamp, har vi her. Lars Rud. Og Jakob Svinggaard. Og så et nyt eksempel på, hvor hurtigt frem er til at gribe ind, stjæle bolden og starte et modangreb. Igen Kim Mikkelsen. Flittig. Og havde Søren Lyng brugt maven der, så var der måske kommet mere ud af den situation. Men så kampens mest diskutable detalje, Sten Psykosen, til indskiftet Mogens Nielsen. Rammer undersiden af overlæggeren, var der mål, Vejle hævdede det, rammerne protesterede. Den langsomme gengivelse giver ikke noget endegyldigt svar. Men det lykkedes ikke for Vejle at score. Og frem havde kampen sidste store chance til Lars Brygger. Kommer her, tror han er offside, men er egentlig helt fri. Men heller ikke nogen pølse af det skin. Det blev 1-0 til frem, og det var fortjent. Jeg er ingen tvivl om, at vi har et scoringsproblem. Vi har scoret et mål nu i fire kampe, og det er langt fra tilfredsstillende. Men jeg er sikker på, at vi skal nok få rettet op på det i dag. Jo, optimismen var der ikke noget i vejen med. Og AGF'erne sad der også totalt på første halvleg. Se blot det nydelige positionsspil, holdet præsterer her. Bolden bliver slået fra den ene til den anden. 10 stationer, hvor fremmerne næsten er statister. Men hvad nytter det, når det hele løber ud i sandet? Muligheder var der nu også. Her fyrer John Stampe af på frispark, og inde i klumpen kommer der en fod på, og bolden går lige udenom Per Vinds mål. Her er der spillet et kvarter, og ihærdige Søren Andersen forsøger sig med et ikke helt vellykket saksespark. Og efter 25 minutter er 100-kamp-jubilaren Claus Thomsen med helt fremme, men venstrebenet vender forkert. Og det kunne godt få en og anden til at spørge, om AGF kan løse problemerne med den trup, man har i dag. Det er et spørgsmål, om vi kan løse det. Vi skal løse det. Vi har nogle spillere til rådighed, og de er slet ikke så dårlige, men altså, det er klart, her i livet handler det også lidt om med- og modgang. Og i øjeblikket har vi lidt modgang, og får vi lidt medgang, så ser det nok lidt anderledes ud. Og medgang fik AGF, der er hjørnespark, John Stampe og Claus Thomsen hætter på træværket. Bolden til nyt hjørne. Igen Stampe, og denne gang langt indover, hvor Erik Madsen kommer stormende og fordobler AGF's score. Se hvor højt Erik Madsen når op. Fremmerne var meget sjældne gæster i Troels Rasmussens felt. Men her bliver der klumret i det, inden Bo Harder når tilbage. Det er nummer 17. Og får sparket væk foran Lars Brygger. I anden halvleg kom frem lidt mere med i spillet. Her er det anfører Tony Carlsen, der er med fremme og triller bolden bagom til indskiftet Kim Mikkelsen, men Troels Rasmussen redder flot. Det var dog stadig AGF, der var i teten. AGF'erne kombinerer sig smukt igennem, og Stig Tøfting forsøger sig frækt med et lob, men over mål. Så det var ikke ufortjent, at AGF 5 minutter før tid kunne bringe sig på 2-0. Her er det nummer 17, Bo Harder, der spiller bolden første gang, og så smutter. Jesper Sørensen stikker bolden dybt, og Harder er alene igen og ikke offside. Og så er det en formsag at trille bolden under Per Vind til 2-0. Her Harder, og Vind er chanceløs. Tilfredshed hos træner Lars Lundqvist og forståelig glæde blandt de 4.200 tilskuere. Næstveds nye Superliga-mandskab har fået en god start, og det skyldes blandt andet en stærk defensiv, anført af veteranmålmand, 42-årige John Hansen. Og han fik nok at se til Valby Idræts Park, hvor frem i blå trøjer startede offensivt. Her er der spillet få minutter første halvleg. Søren Lyng helt fri. Men svag afslutning og intet problem for John Hansen. Fremmerne var gode til at bryde igennem Næstveds solide forsvarsmur. Specielt i højre side. Helle Peter Poulsen. Og bagfra kommer bakken Jens Sørensen godt overlappet. Og et farligt forsøg af Søren Lyng. Næstved satte sig på udebane defensivt. Men det er kedeligt at se på, de har også flere gode forsøg. Søren Juhl forsøger sig. Med kikset spark bliver en aflevering til en af Næstveds bedste spillere, Carsten V. Jensen. Alex Nielsen. Men uha, uha for en dårlig afslutning.
Så er der spillet en halv time af kampen, frispark til Næstved, og med nummer 16, Kenneth Andersen. Han har simpelthen bare skudt i støvlerne, for anden uge træk, frisparksmål af Kenneth Andersen, 1-0 til Næstved. Kenneth Andersen, anden frisparksmål på 8 dage. Er det en tilfældighed, eller træner du specielt i det? Det er, vi træner i det, ikke? Og, okay, nu er det, jeg vil ikke sige, det er tilfældigt, men nu har jeg ret en godt 2 gange i træk, ikke? Det er godt, ikke? Hvad sker der i målet til 1-0? Hvad sker det, at han stiller muren, så jeg faktisk kun kan skyde det kort i hjørnet, ikke? Og så prøver jeg bare at trykke til den, ikke? Og så går den ind. Den sidder godt. Men det flotte mål ødelagde dog ikke humøret for fremmerne. Hjemme nummer 12, Jimmy Lütje, fortsat presser frem. Og til sidst ender bolden hos Søren Lyng. Søren Bo Pedersen spiller Jimmy Lütje fri, og han udligner til 1-1. Og det var også stillingen efter en meget underholdende første halvleg. Vi springer til et kvarter ind i anden halvleg. Tak faste klapsalver til fremmerne. Og der bliver brug for flere klapsalver. Her kommer topscorer Lars Brygger og bringer frem foran med 2-1. Det var Lars Bryggers 6. mål i Superligaen. Næstved havde næsten ingen chancer i anden halvleg. Men her en af dem, Kenneth Andersen, frem til Alex Nielsen. Og med det kolde højreben udligner Carsten V. Jensen til 2-2. Næstved tilfredse med det ene point, mens fremmerne vil have begge to. Hovedstød Peter Lassen, men hvem andre end veteranmålmand John Hansen redder for Næstved. Flot redning af John Hansen, og Næstved sikrede sig det ene point, uafgjort 2-2 i Valby Idrætspark. Så jeg håber at komme ind, men det er sjovt bare at være med. Kom der bag på dig, og du blev udtaget her. Så tidligt, kan man sige. Ja, så det var nok bedst hvis også for mig selv, hvis jeg havde ventet nogle år, men jeg synes godt, jeg kan klare det, om så det bliver et minut eller fra start, så man alligevel kommer der bag på mig. Og den nyudnævnte landsholdsspiller Peter Møller blev en af hovedpersonerne i dagens kamp på Aalborg Stadion. Han tryllede. Han jublede. Han blev overfaldet. Og han skældte ud. Men så var det for øvrigt gæsterne fra Frem i blå trøjer, der startede kampen bedst. Hovedstød for Søren Lyng lige over. AaB angreb spillede 19 minutter. Torben Bøje. Godt gået frem af Per Vind. Og Dan Eggen redder på målstregen. Hjørnespark til AaB minutter senere. Per Vind kommer ikke frem og får bokset bolden væk. Og Søren Dissing får skubbet bolden i mål. 1-0 til AaB. Overbefolket i Frems målfelt, og Per Vind kan slet ikke komme frem til bolden. Og så skal vi se Peter Mølle i aktion. Godt ryk her, men god forberedt af Per Vind. AaB's forsvar har ikke været alt for sikker de sidste par kampe, og det viste frem. Flot kombinationsspil. Søren Thorst hætter tilbage til Søren Løn. Tak for det, siger Lyng, og udligning til 1-1. Peter Møller kom igen i fokus mod slutningen af første halvleg. Først flot ryg af Kalafatius. Læg mærke til Peter Møller med nummer 9. Bliver væltet af Dan Eggen. Straffespark mente Peter Møller. Og brokkede sig til linjevogter Ivan Lysgaard. Var der straffespark? Døm selv. Så er vi 5 minutter inde i anden halvleg, lang indkast fra Kalafatius, og der dukker Søren Dissing op og scorer sit andet mål til 2-1.
Bagud 1-2 var det gæsterne fra Frem, der havde bolden mest i anden halvleg og havde flere store chancer, som her for eksempel skud på overlæggeren af nummer 7, Dino Lütje. Et fremmål havde ikke været ufortjent, men så slog Møller til. Se nu her. Frems anfører Tony Carlsen tøver, og det skal ikke gøre over for Peter Møller. Da derimod også tøver for længe over for Per Vind, Kim Sand kommer til, og min sand om ikke Peter Møller får score på hovedstød til 3-1. Og det bliver kampens slutresultat, en underholdende kamp med en Peter Møller i fokus. Det lignede fra starten en af de kampe, som der har været mange af mellem Frem og Brøndby de seneste år. Et aggressivt fremhold. Her Kim Mikkelsen. Første minut, og så tæt på. Og se de næste billeder. Vi er stadigvæk i kampens start med masser af fejl. Et aggressivt fremhold, som ikke lod Brøndby få nogen som helst ro. Når Brøndby havde tid og behov for at puste ud i starten af kampen overfor et veloplagt fremhold, der skulle frem på banen og spillede frisk til. Her Jimmy Lütje indkast. Og bolden til Søren Lyng. Og så tæt på var fremmerne i starten. Men det skulle blive bedre endnu. Her mister Kim Christoff og John Jensen bolden, Kim Mikkelsen. Topscorer Lars Brygger mod Usha Ukashuko. Og her skulle Lars Brygger måske have valgt at aflevere til medspillere i bedre position på midten. Men det var en frisk start fra fremmerne. Brøndby forsøgte kombinationsspillet for ro, men det kneb. Men her skal vi se, at Brøndby også udnyttede de muligheder, der kom, når fremmerne begik fejl. Her taber Jan Sørensen bolden, og med det samme Brian Jensen. Og Per Vind taber Claus Nielsen. John Jensen stadigvæk Brøndby. Og Brian Jensen, men denne gang har Per Vind godt fat om bolden. Sådan et eksempel på, at fremmerne havde det svært, når Brøndby forsøgte at kombinere. En periode her, vi skal se, hvor Brøndby klogt holder på bolden, men hvor man heller ikke kommer frem og spiller direkte nok. Det var et problem for Brøndby i store dele af den her kamp. Her Brian Jensen til John Jensen til Ole Bjur til Bjarne Jensen. Claus Nielsen, men hvor kommer man hen? Og her Claus Nielsen, som var med igen efter en skadeperiode, forbi. Kim Christofte, som spillede libero i stedet for Jesper Christensen, her glimrende fra John Jensen. Jens Madsen, men se så igen, lidt for ubeslutsomt og fornipset, og her Ole Bjur, der dog får afsluttet. Så var der mere fart på, når fremmerne angreb. Her Kim Mikkelsen, en af Frems bedste i dag. Til Lars Brygger, Usio Kachuku, og straffespark ville publikum og fremmerne have. Og se her, Usio skubber Lars Brygger i ryggen, og mange ville have dømt straffespark. Dommeren Sven-Erik Christensen gjorde det ikke. Så stadigvæk 0-0 her mod første halvlejs slutning, hvor det er Brøndby, der er angreb. Glimmerne fra Bjarne Jensen til Brian Jensen. Jens Madsen. Og her kommer Brian Jensen. Søger ramme Claus Nielsen. Og her igen lidt ubeslutsomt spil hos Brøndby. Og langt om længe havner bolden igen herude til Bjarne Jensen. Og det var egentlig typisk for Brøndbys spil, at det var for langsomt, for ubeslutsomt, når man kommer op i straffesparkfeltet hos Frem. Men her dog en afslutning igen fra Brian Jensen. Men det blev 0-0 ved pausen i en første halvleg, som startede godt, men som i hvert fald mod slutningen tabte i underholdningsværdi.
anden halvleg med et betydeligt mere offensivt indstillet Brøndby-hold. Jens Madsen. Og her Ole Bjur. Stadigvæk Brøndby. Jens Madsen, stadigvæk lidt for ubeslutsom. Og så her, godt målmandsspil af Per Vind. Henrik Jensen var kommet på banen hos Brøndby i stedet for John Jensen, der havde fået en advarsel i første halvleg. Her Jimmy Lutcher, en af de bedste hos Frem. Men så skal man se eminent godt forsvarsspil af to af de bedste hos Brøndby i dag, Kim Vilfort og Uche Okazukwu. Også et eksempel på noget af det, Brøndby forsømte i dag. Hurtigt modangreb, når man havde Europa bolden. Her Claus Nielsen. Og ind i den første og måske også eneste gang, vi i den kamp så Claus Nielsen i aktion. Så Jimmy Lütje. Mogens Krogh. Og 1-0. 14 minutter var spillet. Søren Lyng målscorer, og se her, at det er Mogens Krogh, der helt slår ved siden af bolden, og i virkeligheden skaber chancen for Søren Lyng, der når højere end Jens Madsen. Og så igen Jimmy Lütje, denne gang indkast 2 minutter senere. Lars Brygger. Og her var selvtilliden måske ikke den bedste hos målmand Mogens Krogh, men det blev stadigvæk 1-0. Og Lars Brygger blev skiftet ud med Peter Lassen. Så Brøndby, Uche Okazukwu og Kim Vilfort blev sendt frem i offensiven. Ja, Henrik Jensen. Men stadigvæk for langsomt opspil hos Brøndby. Og Brøndby-forsvaret havde alt for god tid til at komme på plads. Jens Madsen. Og så fart på i den anden retning. Jimmy Lütje. Og her skulle han så nok have afleveret. Det er nummer 9, Ronny Egelund. Og så til Ole Bjur. Og se så, hvad han gør. En afslutning langt om længe. Og en smuk detalje af Ole Bjur, som altså her var uheldig. Men se den her tæmning og glimrende uden om Per Vind. Hjørnespark. Kim Christofter. Igen Ole Bjur. Og helt over i den anden side, lad Henrik Jensen bolden gå til Christofter. Stadigvæk 0-0. Et smukt spark, men som man også kan se her, kampens flotteste målmandsredning, Per Vind. Så hjørnespark i modsatte side igen Jimmy Lütje. Og her Dan Eggen og Ronny Egelund redder på selve målstregen. Og Frems træner Ole Mørk kunne følge, måske lidt nervøst, sit godt kæmpende mandskab. Her igen Jimmy Lütje. Og Kim Mikkelsen, de to mest iøjnfaldende fremmer i dag, men også Mogens Krogh. Og så får de 1 minut uden klip. Her først skal vi have Dan Eggens, der går i ryggen på Uche, og det får han så en advarsel for. I alt 3 advarsler i en øvrigt rimeligt fair spillet kamp. Men modløsheden lyser ud af Claus Nielsen her. Der mangler kun et par minutter. Kim Christofte. Kim Vilfort. Uche Okazukwu. 1-1, blot 2 minutter før tid. Og det var også Brøndbys 3 bedste i dag, der skabte det mål. Christofte til Vilfort til Uche. 1-1 blev slutresultatet, og Brøndby-tilskuerne fejrede det, som om det var en sejr. Ligaens yngste bænkevarmer og taskebærer er Silkeborgs 17-årige førsteårs yngling Kenny Sommer. Jeg synes, det er sjovt. Det er en oplevelse at få. Selvfølgelig også en udfordring. Og indtil videre, det går godt nok. Den har jeg bare taget imod. Nu scorer du over i Frem. Har du regnet med at være med fra starten i dag? Nej, det havde jeg ikke. Jeg tror ikke, at Viggo ville springe ud i det så tidligt. Det havde jeg faktisk ikke regnet med.
Hvorfor egentlig ikke? Altså, du har jo faktisk vist, at du godt kan være med. Ja, men nu er sådan en som Heine og Hans, de er lidt større end mig, og jeg er nok en af dem i min størrelse, der kommer ind og måske bare skal have et enkelt skud på mål eller noget, som kan afgøre kampen. Fuld fart frem, sådan var parolen for Silkeborg i de første 45 minutter. Her er det Hans Erfurt, der spiller ind foran, men fremforsvaret får sparket til hjørne for næsen af Heine Fernandes. Her er Silkeborg topscorer Fernandes direkte uheldig. Få millimeter til den rigtige side, og Per Vind havde været prisgivet i fremmålet. Og så havde Silkeborg den polske tryllekunstner Gregor Wisek, der gang på gang drev gækkene frem forsvaret. Der var det Erfurt, der hættede over. Og her serverer Gregor Wisek bolden for Heine Fernandes, der afslutter svagt. Og Per Vind har lidt ved at redde. Fremmerne var sjældne gæster hos Silkeborg, men her brænder det for alvor på, da Brian Jørgensen ikke kan holde indlæg fra Kim Mikkelsen. Både Anders Sundstrup og Peter Eriksen har chancen, men første halvleg slutter 0-0. Her er vi så et kvarter ind i anden halvleg, og Morten Bruun tager sagen i egne hænder, eller rettere fødder. Lidt heldigt kommer han igennem, men er så usvigelig sikker i afslutningen 1-0 til Silkeborg. Morten Bruun prikker bolden udenom Per Vind i fremmålet. 1-0 til Silkeborg. Men det holdt kun i 10 minutter. Her er det Lars Brusbo, der smider en høj bold ind over. Silkeborg-målmanden Brian Jørgensen går totalt forkert af den, og Dan Eggen kan udligne til 1-1. Se hvordan Brian Jørgensen går forkert af bolden, og Dan Eggen nummer 4 kan udligne til slutresultatet. Nummer 12, der erobrer bolden her. Han kom på banen i anden halvleg, men der var ingen mål i ham denne gang. Altså, nu vil jeg jo se, om jeg kan blive første mand på Superligaen inden for de næste 2 år. Og jeg kan sige, at jeg kommer godt i gang. Og hvad så bagefter? Ja, det er ikke godt at vide. Nu sætter jeg mig det her mål, og så vil jeg se, om jeg kan nå det. Bundholdet OB satser debut til 2 nye spillere. Unge Allan Nielsen fra Bayern München og den polske landsholdsspiller Jakosevic. Roy Poulsen, du giver debut til 2 nye spillere i dag. Hvilke forventninger har du til Polakken og Allan Nielsen? Jamen, jeg har forventninger til, at de kan udfylde de pladser på holdet, som de bliver sat til at spille. Og jeg har også forventning, at de har så høj kvalitet, at de eventuelt kan være med til at hæve flere andre spillere på vores hold. Hverken Allan Nielsen eller den polske landsholdsspiller har spillet kampe i lang tid. Er det ikke farligt at satse på de 2 spillere i en vigtig bundkamp? Nervøs er jeg ikke, fordi så har jeg ikke sat dem til at spille. Selvfølgelig er man spændt på, om de står i distancen, ikke? Men jeg har altså arbejdet efter devisen i dag, at hvor som endte våge, ingen chance, eller ikke har nogen chance for at vinde noget. Så også med, at hvis de skal have spillerutine, så skal de spille, så skal de ikke sidde og kigge på bænken. Det er ingen hemmelighed, at din polske spiller, han kunne have polsk. Han kan ikke tage tolken med ind på banen. Hvad gør I nede i forsvaret i dag? Ah, men det er ikke helt rigtigt, at han kun kan polsk. Han kan også godt forstå signaler på dansk, ikke? Og forskellige ytringer kan også selv give dem fra sig. Altså det, han har problemer med, det er selvfølgelig at føre samtaler, det kan han ikke på dansk på nuværende tidspunkt. Det kniver dog for OB's forsvar at tale sammen i denne kamp. Her der spillede 20 minutter første halvleg frem i blå trøjer. Og hyperfarlig Søren Løn får lov til at stå helt fri og bringe frem foran 1-0. Og så var der ellers internationale svigt i OB's forsvar. Et amerikaneren Gray. Dårlig aflevering. Her lige står finder Søren Løn. Men over OB's mål. Søren Løn var med fra start og spillede en god første halvleg for frem. OB blev handicappet med i første halvleg. Søren Lund må hjælpes ud, og han bliver ikke klar i lang tid for OB. Så er det Polakken i aktion. Oha, hvilken brøler landsholdsspilleren bolden til Søren Løn. Og med venstrebenet hammer han bolden i mål 2-0 til frem. 2 fatale forsvarsfejl, og det straffer Søren Løn. Så springer vi til anden halvleg, hvor OB havde mere spil. Her med nummer 10, Kjeld Bordinggaard. Bolden til Lars Elstrup. Og sådan en chance plejer Superligaens topscore ikke at brænde. Og det virker som om Elstrup ikke er i topform i øjeblikket.
Lad os se, hvordan den anden nye OB'er klarer sig. Her med nummer 11, Allan Nielsen. Det her var bare en af mange fejlafleveringer, OB'eren Allan Nielsen havde i denne kamp. Han slap meget skidt for debuten for OB. Men efter 20 minutter spil, Kjeld Bordinggaard, Morten Donnerup og det amerikaneren Gray, straffespark. Det er klart, Peter Frank sparker benene væk under amerikaneren Gray. Og så svigter topscorer Lars Elstrup ikke hans 10. sæsonmål og reducering til 1-2. Lad os så se OB's bedste angreb i anden halvleg. Flot detalje her, Kjeld Bordinggaard. Elegant foran fri. Bolden til Allan Nielsen. Videre til Morten Donnerup. Men typisk på Franks fightervilje kan Henning Birkedal få taklet. Så springer vi til kampens sidste minutter. Finn Jensen erobrer bolden. Og så let var det faktisk at udspille OB's forsvar, specielt i første halvleg. Men her er det Peter Eriksen. Et enkelt træk. Skud i popstanderen, men Frem vinder den vigtige bundkamp med 2-1 over OB. Som i onsdags mod Aberdeen, træerne helt i hvidt, uden Michael Manneke, der stadig er skadet. Og det betyder, at frontbøberne på nyheder, tvillingerne Martin og Michael Johansen, garderhøjer, sammenlagt, vi taler om Tivoli Garden enkeltvis. Frem uden anfører Tony Carlsen, der har en forstrækning bag på den ene lår. Og det har betydet lidt rokeringer, blandt andet spiller Peter Frank med nummer 12 for første gang på midtbanen for sin nye klub Frem. Pierre Larsen. Jørgen Juel Jensen. Nummer 8 er det. Jørgen Ulbjerg. Og der har vi en af de farlige tvillinger, som drev gæk med Aberdeen i onsdags. Michael Johansen med nummer 11. Og det er den anden, Martin med nummer 10. Jørgen Juel Jensen. Og frispark til Michael Johansen. Men som nævnt, og som de fleste vil også så det, var det specielt de to tvillinger, der rigtig drev gæk med skotterne i onsdags. Spørgsmålet er, om den kamp er kommet ud af tankerne, og om træner Benny Johansen også har fået fjernet Bayern Münchens klingende navn fra Superliga-holdet B903, for det er jo Superligaen, det handler om. Først og fremmest på stolpen der, Jørgen Juel Jensen. 1-0 spillet, godt og vel. 2 minutter af kampen. Jørgen Juel Jensen, først et fremragende langskud. Frispark på stolpen, og så Jørgen Juel Jensen til at følge op. Vi får det her. Det er med nummer 14, Lars Højer Nielsen, og derinde på midten kommer så Jørgen Juel Jensen. Per Vind er væk. Jørgen Juel Jensen er med på venstre kanten. Peter Poulsen. Søren Lyng. Og der med nummer 11 er det Lars Brygger. Lige vej mod Palle Petersen. Kenneth Wiener kommer. Men snitter lige ydersiden af stolpen. Palle Petersen var godt nok derinde. Eller nede ved stolpen. Men godt hurtigt fremangreb. Prøv at se. Kenneth Wiener kommer på tværs. Og lægger pres på Lars Brygger. Frem topscorer. Men ydersiden af stolpen. Og fortsat 1-0 til B903. Så har vi Martin Johansen, og så Michael stikker med i hullet, så man kan se det derinde på midten. Og hvad siger Arne Paltrup? Han siger frispark lige udenfor. Eller dømmer han på pletten? Jeg tror, han dømmer ind på straffesparkspletten. Han skulle lige ind og se, hvor det var. Ja, der er lidt tvivl om, hvad han egentlig gør, men i hvert fald er der ikke tvivl om det der. Han giver en advarsel til Peter Poulsen for at protestere. Og spørgsmålet er, hvad han har peget på. Der er ingen rigtig, der kan blive klar over det, men jeg tror, det er straffespark trods alt. Lad os prøve at se her. Peter Poulsen der river og flår i Johansen, og så Michael Johansen her, og så blev det altså til straffespark. Alle andre er sendt ud af feltet, undtagent naturligvis målmand Per Vind og straffesparkskytten Lars Højer Nielsen. Der er spillet 29 minutter. Lars Højer Nielsen. Oha, på indersiden af stolpen og ind bag Per Vind. 2-0 til B1903. Målscorer Lars Højer Nielsen.
hans fjerde mål i denne sæson. Det kan man kalde sætten yderligt. Lars Brygger. Og får et frispark. Vi er kantet af Ivan Nielsen. Nu sidder Michael Malke, den skadede forward, og imens roer Palle Petersen på fem mand i muren. Det har han ikke fået. Peter Frank. Og vi kører på de sidste par minutter af første halvleg. Årsbro jagtes af Martin Johansen, som råber den der. Han har Jørgen Juhl med sig. Lars Brygger, Søren Lyng, Kim Mikkelsen, igen Søren Lyng, og bliver taklet i sparkeøjeblikket. Jeg tror ikke, det var forsætteligt fra Pierre Larsen, men han får altså lige frataget sit værktøj i det øjeblik, han skal til at fyre hammeren af. Søren Lyng, frispark, lige uden for halvcirklen, som vi kan se det, og imens tigger uret, som det naturligvis skal på de sidste sekunder. Stadig 2-0 til B903. Efter en god, underholdende, levende første halvleg, absolut. To hold, der vil spille fodbold. Gode kombinationer. Masser af udfordringer af modstanderen. Og lad os se frisparket her. Kim Mikkelsen. På ren første omgang af Palle Petersen, og så sidder den i favnen hos ham i anden omgang. Godt forsøg, men han er på tæerne i øjeblikket, Palle Petersen. Afslutteren i første omgang var Kim Mikkelsen her. Prøver at se et hammer. Og godt pareret af Palle Petersen, og så er han over bolden med det samme. Chancen fra nummer 4, Dan Eggen. En fortjent føring, trods alt, trods et par chancer, et par gode forsøg fra fremmerne, må jeg nok sige, til Lyngby på de 2-0. De har spillet en anelse mere varieret og mere sammenhængende end fremmerne i de første 45 minutter. Men fremmerne absolut stadig med i kampen. Kim Mikkelsen. Han har Lars Brygger med sig ind på midten, men det er Kenneth Wehner. Oha, Dan Eggen. Stor chance, og der er den. Så godt. Herover det lange hjørne. Ingen chance for Palle Petersen. Godt set af Dan Eggen. Hurtigt drejede han rundt og sendte den helt op i nettet. Prøv en gang at se. Kenneth Wehner kan ikke rigtig få den væk. Der, Dan Eggen. Flot stopvente, og haha, Palle Petersen. 2-1 til B903. Målscorer Dan Eggen. Fremmerne med i kampen. Oha, det er noget farligt noget, han laver der, Per Listorff. Lars Brygger. Dan Eggen og Peter Frank. Peter Poulsen. Og sidste fløjt fra Arne Paltoft. 2-1 til B903 med pausen efter en underholdende første halvleg. Vi har foretaget et lille bitte hop og er her på begyndelsen af anden halvleg. Stillingen 2-1 til hovedleverandøren af materiale til FC København, B903. Efter en meget underholdende, synes jeg, første halvleg med masser af intensitet og frem altså afgjort med i kampen med nu Jimmy Lydje. Lars Brogsbro. Ingenting, siger dommer Arne Paltoft. Ikke andet end hjørnespark til fremmerne i hvert fald.
det fik Ole Mørk op af bænken ude på fremmernes udskiftningsplads. Men vi får altså hjørnesparket i stedet for Jimmy Lydje. Der med nummer 9, Finn Jensen. Gen Jimmy Lydje. Angrebes af Jørgen Juel Jensen. Lars Borgsbro. Lars Brygger. Ja, den er svært at spille, for Borgsbro kan ikke rigtig gå med ned, så er han i offside-position. Og derfor ender det hele med målspark inde hos Palle Petersen. Jørgen Juel og Finn Jensen, Torben Piknik. Og så er det Peter Fang. Martin Johansen og Michael Johansen. Jørgen Ulbjerg. Pierre Larsen. Der er ikke offside Lars Brygger, men jeg tror Kenneth Wiener når med ned. Det gør han og skærmer af i hvert fald. Stadig Lars Brygger. Godt træk, han tager derinde foran Kenneth Wiener. Og Arne Paltoft peger ind på straffesparkspletten. Jeg tror, den er god nok. Han er kommet ind foran Kenneth Wiener, Lars Brygger. Lad os prøve at se her. Godt træk, han tager det og bliver skubbet med Kenneth Wieners venstre arm omkuld. Jeg synes, den ser god nok ud. Kenneth Wiener er absolut ikke enig med mig, og heller ikke med Arne Paltoft. Men i hvert fald er der dømt straffespark efter blot 3 minutter af anden halvleg. Og det er Kim Mikkelsen over for Palle Petersen. Kampens andet straffespark. Og rammer Svendsen stolpen med et brag. Kim Mikkelsen. Fortsat 2-1 til træerne, der er i gang med en kontra. Lars Højrup. Han har 3 mand med sig oppe, blandt andet Michael Johansen, der får den der. Udenom Lars Borgsbro. Og så er det en fremkontra. Symptomatisk for kampen. Det følger tilbage Lars Brygger, men den bliver for bred. Afleveringen for Jimmy Lydje. Og en tvillinge kontra. Martin Johansen. Han har Michael med i venstre siden derude. Så kommer Kenneth Wiener med frem. Der er det Martin Johansen udenom Per Vind. Ingenting, siger Arne Paltoft denne gang, andet end målspark. Og de er ikke tilfredse, Johansen. Og til gengæld gul kort til Martin Johansen. Og nu synes jeg, at Brumann skulle holde sig væk, for han har en advarsel i forvejen. Lad os prøve at se Per Vind ned der. Og for, ja, den er svær at se. Han skærmer selv for det, Per Vind. Jeg vil ikke dømme den i hvert fald. Arne Paltoft ville heller ikke, men han tog dog beslutningen om, at der ikke skulle være straffespark. Fortsat 2-1 til træerne. Spillet 25 minutter af anden halvleg. 2-1 til B903, som stillingen også var ved pausen. Og vi har så haft et misbrugt straffespark til fremmerne ved Kim Mikkelsen her i anden halvleg. Jimmy Lydje. Lars Borgsbro. Udenom Lars Højer. Udenom Diego Thur, og så får han alligevel frisparket Lars Borgsbo. Fremmerne kaster 5 mand ind i straffesparksfeltet. 6 er de nu. Dan Eggen er igen rykket med frem. Borgsbo. Og Pierre Larsen. Ja. Det er presset fra begge sider, Pierre Larsen. Elegant af Peter Poulsen. Michael Johansen. Brian Kaus var gået i venstre siden. Det er Martin Johansen. Så går Torben Piknik ud på højre og får den der. Det er Michael Johansen. Han kommer igen. Ja, han er ikke sådan at blive med, Michael Johansen.
faktisk som en juju. Og frispark, det er Lars Borgsbro. Lars Højer. Jeg tror ud for at sparke det. Torben Piknik og Ivan Nielsen blandt aktøren inden i feltet. Kjær Larsen. Kenneth Wiener. Og det kan man kalde skift til Torben Piknik. Oh, her er det Brian Paus. Han er faktisk meget pludselig helt alene, Brian Paus, med Per Vind godt presset af Lars Borgsbro, som får lavet hjørnesparket. Afleveringen fra Torben Piknik. Og pludselig forbi Finn Jensen, det er Brian Kavs fri, men Lars Borgsbro når lige at komme på tværs. Lars Højer sparker i hjørnesparket. Pia Larsen. Piknik og Martin Johansen. Ja, ja. Frisk nok fra Martin Johansen. Med sikkert greb hos Per Vind. Kenneth Wiener. Det er gode afleveringer, de smider afsted træerne i øjeblikket. Jørgen Ulbjerg, han har Kenneth Wiener med sig ind på midten. Se nu op, Jørgen Ulbjerg. En fuldstændig blank Kenneth Wiener. Brian Kaus. Martin Johansen 1-2 med Kenneth Wiener. Så stopper vi Michael Johansen og ui, glemmer det redder Per Vind. Det er frækt, det er på selveste mållinjen. Han dribler og laver stopfinden. Martin Johansen og finder brormanden inde på midten. Prøv at se det her. Men det er utrolig godt reageret af Per Vind. Finn Jensen. Peter Lassen. Og Dan Eggen. Så skal der trykke af, og det gør han. Ui, på overlæggeren, min sanden Dan Eggen. Fremragende afslutning. Mindede lidt om den, han scorede på i første halvleg. Han drejer meget, meget hurtigt rundt og får trykket meget hurtigt af den norske spiller. Prøv at se. Palle Petersen er faktisk væk. Der er han igen. Lars Brygger. Dan Eggen. Peter Lassen. Finn Jensen. Kim Mikkelsen. Ja, ja. Derover kommer Jørgen Ulbjerg. Og Brian Kaus. Han ligger forkert for ham. Lige en anelse bag ham. Ellers var han totalt fri, Brian Kaus. Pia Larsen. Og sidste fløjt fra Arne Paltoft. En sejr til B903 på 2-1. Målscorer Jørgen Juel Jensen og Lars Højer Nielsen på straffespark inden for den første halve time. Og så lige før pausen, reduceringen ved Dan Eggen. 3030 tilskuere, og vi kan kun sige tak for god underholdning og masser af god fodbold på Gentofte Stadion. Men det hele startede nu lidt tamt i Valby. Frem skulle have point, så holdet startede lidt forsigtigt, mens Lyngby ikke var kommet til Valby for at tage initiativet. Her er de frem i angreb, og bolden ind til nummer 9, Finn Jensen, men han kan ikke rigtig beslutte sig, og det hele havner i ingenting. Lyngby var sjældne gæster i Frems straffesparksfelt. Torben Frank. Og til sidst er det Anders Nielsen med nummer 12, der får fyret kanonen af et dejligt træk, men mesterlig reddet af Per Vind i Frems mål. Så er der frispark til Frem, og inde foran målet ramler Lyngbys Kim Brodersen ind i Frems Dan Eggen. Det så voldsomt ud, men de var begge hurtigt på benene igen.
Med nummer 14 er det Kim Mikkelsen, men også denne chance missede fremmerne. Og stik imod spillerchancer var det gæsterne fra Lyngby, der kom foran. Her med nummer 8 er det Torben Frank, der arbejder fikst forbi Dan Eggen. Bolden havner hos Johnny Vilstrup, der fyrer af. Og via Finn Jensens ben ind bag Per Vind og 1-0 til Lyngby. Resultatet efter de første 45 minutter og glæde i Lyngby-lejren. Men straks fra starten af anden halvleg var der dramatik. Frem i angreb, bolden vippes frem til Lars Brygger, men så beviser Claus Christiansen, at han også kan begå sig inden for brydesporten med dette livtag. Dommer Kai Østergaard, der kampen igennem havde en del besynderlige kendelser, var dog ikke i tvivl i denne situation. Rødt kort til Claus Christiansen. Lyngby reduceret til 10 mand, forsvarede sig med næb og klør, men se så, hvad Lars Brygger kan. En tæmning med brystet, et hurtigt træk og værsgo 1-1. Et dejligt mål lige efter fodboldens ABC. Men hele tiden var Lyngby farlig på kontrastødene. Med nummer 15 er det Per Pedersen, men han overplacerer sit skud. Peter Frank spillede sweeper hos Frem, og den opgave slap han flot fra. Her en udmærket bold frem til Tony Carlsen, men lige over Lyngbys mål. Store Henrik Larsen var igen frisk hos Lyngby efter onsdagens kamp i Østrig. Her finder han Torben Frank, der er millimeter fra at bringe Lyngby på 2-1. Søren Lyng kom ind i anden halvleg, og han var med til at give Frem den skarphed i angrebet, som det savnede i første halvleg. Her en stor chance, men flot refleks af Kim Brodersen. Og mere Frem, der burde have udnyttet sine chancer bedre og dermed sikret sig 2 point. Og igen er det Søren Lyng, men i brystet på Kim Brodersen. Kampen ender 1-1. Ikke den store fodboldkamp i Valby, men som altid masser af dramatik og fight. Kampen mellem Vejle og Frem, som i hvert fald for Vejles vedkommende er en kamp med ryggen mod muren. 3 point er der op over nedrykningsstregen for Vejle. Og da Frem er et af de hold, som Vejle måske kan nå, så er der kun én ting, der tæller i dag, og det er 2 point. Omvendt kan man sige, at hvis man var Frems træner Ole Mørk, så ville det først og fremmest gælde om at komme fra Vejle Stadion uden at tabe. Men lad os se, hvordan kampen udvikler sig, og hvilken indstilling de to trænere de er mødt op med. Vejle skal jo forsøge at rejse efter skuffelsen. Oven på nederlaget i sidste runde mod Bindet 3, hvor jyderne ellers spillede en ganske glimrende kamp, men altså ikke var i stand til at straffe alle de huller, der var i Bindet 3's forsvar, og i stedet for tabte 1-0. Og det er det, der er skidt her. Tit sker for et bundhold, at man ikke udnytter sine chancer, og når man så kommer bagud, så går luften ud af ballonen. Det er Vejle, der starter i stadig tempo. En lang bold frem. Finn Christensen samler op. Og tilbage til Vejles målmand, Bøje Harpekost. Et kikset og sjusket udspark fra Bøje Harpekost. Det er Kim Mikkelsen igen. Der slipper fri på højrefløjen, og så skal den ind over. Det kommer den der. Uha. Og igen et godt forsøg fra Frem. Fra Jimmy Lydje, men han rammer ikke den bold helt rent. Sykosten til Finn Christensen ind i feltet. Finn Christensen beholder bolden, chancen er der endnu. Jakob Svinggaard. Det er godt gået af Svinggaard, så skal den ind over. Og det er Tybosen. Men lige på Frems målmand, Per Vind. Og Jakob Svinggaard har bolden, chancen er der endnu. Og der går Per Vind lidt forkert af bolden. Carsten Petersen. Helt ud til Svinggaard. Finn Christensen. Så bliver den lille i kamp med Tony Carlsen. Ja, der brændte på for Frem for første gang. Lars Rud. Til Brian Sten Nielsen. Og igen er det Frem, der
vinder nærkampen. Tony Carlsen. Og så er Tykosen fri. En gratis chance. Og lige ved siden af Frems mål. Uha, Tykosen. Der får han løftet bolden ind over Per Vind, men også ved siden af Frems mål. Ja, skal Tykosen igen, som sidste søndag, der har vi chancen igen, for at skubbe Frems forsvarer væk og få løftet bolden ind over Per Vind. Han gør det rigtige, men målet har flyttet sig i mellemtiden. Og Vejles moral kan nok ikke bære igen at opleve det, holdet oplevede sidste søndag, hvor Vejle havde flere åbne chancer i den første halve time, og alligevel tabte 1-0 til B903. Vejles træner Allan Simonsen har også sagt før kampen, at hvis vi skal gøre håb om at vinde i dag og i det hele taget redde os, så må vi udnytte de få chancer, vi får. Men det har han altså glemt at sige til Tykosen. Ja, Allan Simonsen. Stille og sammenbidt som altid. Og frispark til Frem. Og så er der pludselig overbefolket i Vejle strafsparkfelt. Men ingen luft under den bold. Og så har Vejle en kontramulighed. Carsten Petersen. Skal Kim Ørhold passe på, at han ikke bliver offside? Oha. Men den går alligevel. Og det er Tykosen, der har chancen. Til baglinjen, skråt bagud. Og endnu en stor chance. Misbrugt af Vejle. Ja, det er godt gået af Tykosen. Bagud til Johnny Mølby. Og lige ved siden af Frems mål. Uha, uha. Der går Tykosen til baglinjen. Der finder han Mølby. Og der sparker Mølby ved siden af. To store chancer til Vejle her, inden for de sidste minutter. Og nu skal det vise sig, om bundholdet Vejle har moral til at blive ved, selvom det ikke får udbytte anstrengelserne. Og det er Carsten Petersen på venstre fløj, og den kommer ind over med det samme, men i favnen på Per Vind. Spillet godt og vel en halv time, stillingen stadigvæk 0-0. På trods af flere gode chancer til begge hold. Og indtil nu må man konstatere, at Frem er kommet, har fået, hvad de er kommet efter. Det galt helt tydeligt for Frem om at forhindre Vejle at score her i starten af kampen. Og her et lidt uheldigt frispark. Også et lidt farligt spil imod Frems Jan Sørensen. Og på den konto får Brian Sten Nielsen en advarsel af dommer Finn Lambæk. Jeg har vi taklingen en gang til. Og helt tydeligt, at Brian Sten Nielsen takler med strakt ben imod Frems Jan Sørensen. Frispark til Frem, og ind i feltet. Kim Mikkelsen følger op, men Bøje Harp Kost er på plads i Vejlemålet. Og igen en lang bold frem i Frems forsvar. Og igen er det Frem, der vinder hovedstødsduellen. Og det er muligheden for Kim Nørholt. Men virkelig godt gået ud af Per Vind. Men chancen er der endnu. Vejle har stadigvæk bolden. Og der
Ja, det var godt set af Per Vind. Bolden rammer rent faktisk stolpen og går til målspark. Se her, hvordan Per Vind kommer virkelig godt ud af sit mål og får det dækket. Minutter har Vejle til at ændre på den 0-0-stilling, som ikke er nok for jyderne i deres forsøg på at redde sig i Superligaen. Her er det Sten Tykosen, der angriber med Jakob Svinggaard. Og Frem får afværet. Men 0-0 en stilling, som Frem kan være mest tilfreds med, og slippe herfra med et enkelt point, og stadigvæk holde afstanden til nedrykkerne, eller til holdene på nedrykkerpladserne med 3 point, er sådan set tilfredsstillende for Frem. Anderledes er det med Vejle. Om 3 kvarter er der kun 4 kampe tilbage til at skaffe de nødvendige point i. Og 1 point i en hjemmekamp mod en af bundkonkurrenterne er ikke nok for Vejle. Så Jan Sørensen, som skærmes af Carsten Petersen. Det er muligheden til Lars Brygger, og det er scoret 1-0 til Frem. Lars Brygger vinder rundt på en tallerken og sparker første gang med venstrebenet, uden chance for Røg Harpefost. Og så er det tid til en lille drink. Og Røg Harpefost når slet ikke ned til det skud. En virkelig god scoring. Se her, hvordan han drejer rundt om sig selv. Og selvom han er hårdt presset, får han skudt flat og Frem fører 1-0. Nu bliver det svært for Vejle. Det er Vejle, der erobrer bolden. Kim Nørholt. Videre til Mølby. Over til Carsten Petersen, der sparker første gang. Ja, et dejligt forsøg her fra Carsten Petersen. Med venstrebenet. Sparker frisk første gang. Kim Mikkelsen slipper lidt heldig fri. Og så er der frit til skud. Og han skyder lige så behersket. Fremfører 2-0. Et virkelig klogt mål af Kim Mikkelsen, der kigger op og ser, at han kan fange Bøje Harpekost på det forkerte ben ved at sparke til den fjerneste stolpe. 2-0 til Frem. Og et virkelig smart mål her, Kim Mikkelsen. Først er det godt gået ind mod midten, og så sparker han behersket og præcist. Måske har Vejle mistet troen på, at denne her kamp, den kan vindes. Chancerne har været der, ikke blevet udnyttet, og i stedet for at holde bagud med 2-0. Den anfører Finn Christensen kæmper videre til Johnny Mølby, ud til Carsten Petersen på venstrefløjen. Og der kommer Thomas Thorninger. Og igen tæt på for Vejle. Carsten Petersen ved ikke rigtig, hvad han skal. Og i stedet trække baglæns. Og i en situation, hvor Vejle var i angreb, er det pludselig Frem, der er 3-2. Og der sparker Kim Mikkelsen med venstrebenet, men Bøje Harpekost klarer. Lyng. Bolden bliver taklet fra ham. Så er det Johnny Mølby igen. Og igen en god aflevering frem til Jakob Svinggaard. Ind med højre benet første gang. Men det var Dan Eggen, der fik hovedet på og fik afværet for Frem. Det er muligheden, og der kommer Dan Eggens norske hoved højst. Hjørnespark til Vejle. Johnny Mølby sparker, og der er der den mål. Vejle har scoret, og det er Torben Sangil, der bliver noteret for det mål. Et godt og præcist hjørnespark, og et hårdt og præcist hovedstød af Torben Sangil. Kommer her, bolden bliver sparket væk på stregen, men dommer Finn Lambæk står godt placeret og dømmer mål. Reducering, spillingen er 2-1 til Vejle.
Kim Christensen frem til Thomas Thorninger. Og det er Brian Sten Nielsen. Og så bliver den alt for hård frem til Stenskjold. Ja, her var ellers tegningen til et angreb, der kunne blive til noget. Kom nu det sidste! Ja, tak for alt. Men der rammer Brian Sten Nielsen bolden alt for rent. Og målspark til frem. Og det er igen Peter Frank, der sparker det. Og han får igen ros af Per Vind. Og så er det Kim Mikkelsen, der slipper lidt heldigt fri. Han har Søren Lyng med inde på midten. Men kikser i stedet for sin dribling. Og så er chancen væk. Ja, Kim Mikkelsen tøvede lige et øjeblik. Kunne ikke bestemme sig for, om han ville skyde eller spille Søren Lyng. Og i stedet for blev det ikke rigtigt til noget. Der rammer den hans eget knæ. Og så går chancen tabt. Selvom Vejle har haft de store chancer i første halvleg, kan man vel ikke sige, at det er ufortjent at fremføre 2-1. De har spillet klogt og har tilspillet sig de nødvendige chancer. Her er muligheden for Tykosen. Men Peter Frank får skærmet ham godt af. Finn Christensen. Og der er Jakob Fingård, men han bliver i sidste øjeblik taklet af Peter Frank. Chancen er der endnu. Og der klarer Per Vind. De to point hjem til frem formentlig. Og det var igen Torben Sanghild, der havde hovedet på. Der, virkelig godt hættet af Torben Sanghild. Og virkelig godt klaret af Per Vind. Lars Rud. Jakob Svinggaard. Det er ved at være sidste chance. Og der bliver... Og igen er det Per Vind, der redder frem. Virkelig godt klaret. Her på Johnny Mølbys skud, han sparker første gang med venstrebenet. Og Per Vind når lige netop ud og får fingerspidserne på. Hjørnespark til Vejle. Nu brænder det på i frem forsvar. Det er Dan Eggen, der når højst. Og så er det bare om at få bolden væk fra farzonen. Tiden er nu gået. Vi er på overtid. Og chancen er formentlig væk fra Vejle. Med de to gode forsøg, som her blev klaret af Per Vind. Nu venter fremmerne kun på dommer Finn Lambæk. Få nu fløjtet den kamp af, tænker de, så vi kan komme hjem til København med 2 point. Og der gør... Finn Lambæk, hvad fremmerne har ventet længe på. En sejr på 2-1 til københavnerne over Vejle, som nu virkelig er i vanskeligheder i Superligaen. Der er i hvert fald ikke 8.000 tilskuere her i Valby, det kan jeg slå fast. Og en stor del af skylden ligger hos dem, der bestemmer det der med vejret. Regnen har silet ned siden morgenstunden og gør det stadig. Så de, der er her, er trukket op under sædetribunens kæmpe paraply. 3500 er et realistisk bud. B903'erne i hvide trøjer, sorte bukser, angribende fra venstre mod højre. De har et par artige overraskelser i startopstillingen, træerne. En spiller som Ivan Nielsen og Jørgen Ulbjerg er ikke med. Som end heller ikke forvarten Brian Rasmussen. Og så har træner Benny Johansen valgt at lade Michael Manicke starte ude på bænken. Fremmerne som... Før denne sæson har sagt farvel til nogle nøglespillere, blandt andet Kenneth Birkedal, som spiller med nummer 5 hos B903. Og Søren Lyng, som spiller med nummer 14 i front hos træerne, sammen med de to tvillinger, Martin og Michael Johansen. Samt en spiller som Jan Sørensen, der er gået til Lyngby. Men fremmerne har valgt ikke at starte med såkaldt nye spillere op til denne kamp, sæsonpremieren. Hos træerne skal vi også lægge mærke til nummer 8, Anders Bjerre, som er ny i 903-trøje. Han spiller på midtbanen, kommer fra KB. Men fremmerne har bebudet angrebsfodbold, som de har gjort det
under Ole Mørks kommando i de seneste tre sæsoner. Og de spiller med Peter Eriksen helt i front. Der med nummer 6 er det Søren Folkmann, som også trækker med frem. Og med nummer 4 er det Dan Eggen, der trækker med til dødboldsituationerne. Og en, der skal presse, for eksempel Palle Petersen her. Interessant også at se, hvor psykisk og fysisk belastet træerne er af nederlaget på 0-1 i Torino i torsdags. Omvendt har de en god ballast med en koncentreret træningsindsats op til netop de to UEFA Cup opgør. Per Listorp med nummer 15, med nummer 10 er det Thomas Tøgersen. Absolut også en spiller, der bliver interessant at følge denne sæson. Thomas Tøgersen med hopperne. En elegant dribler. Glider godt afsted med bolden. Og i situationen her var det Per Listorp, der gled ned og fik et frispark, som sparkes af den olympiske spiller Peter Frank. Fem fremspillere ind i straffesparksfeltet. Og der dukker en af dem op. Og den største chance efter blot 2 minutter. Og han får muligheden endnu en gang. Godt åbent spil for fremmerne her fra begyndelsen. Og 2 gode muligheder for Søren Folkmann. Ja, det tegner lovende i hvert fald. Og meget tyder på, at spillerne og Ole Mørk holder, hvad de lovede inden sæsonstarten. Attraktiv fodbold, angrebsfodbold. Det er et hold uden de store stjerner. Fremmerne, men til gengæld utrolig godt arbejdende kollektivt. Thomas Tøgersen. Der kommer Peter Frank. Jimmy Lütje. Og frispark. Klar frispark begået af Lars Højer Nielsen, og der falder en advarsel fra Kim Milton Nielsen efter blot 3 minutter, og jeg synes, det er helt okay. Han kommer klart for sent med sin glidende takling, det er Lars Højer Nielsen, og fejrer benene væk under Jimmy Lütje. Under paraplyen skimtes Ole Mørk, Frems træner, dynamiske træner. Det er sjældent, han bliver, hvor han sad lige der, uanset hvad. Han farer ud af en, Ole Mørk. Meget engageret. Michael Johansen. God tur, han tager der, Michael Johansen. Søren Lyng med ind på midten. Han kommer der. Og også en kæmpe mulighed til Anders Bjerre. Her var der spillet 22 minutter. 45 minutter er gået, 5 advarsler, 0 mål og en åbningskamp præget af forsigtighed og det våde element. Specielt kunne man ønske sig lidt mere tyngde af træerne og en bedre fordeling af spillet, større variation i det opbyggende. Lad os håbe, det kommer her i anden halvleg. Ingen udskiftninger, selvom Torben Piknik blev skadet mod slutningen af første halvlegen, men han er lappet sammen i pausen og med fra starten af de sidste 45 minutter. Men for begge hold gælder det. Der er for mange stationer. Det er oplagt værd til få kvikke kombinationer. Et to-spil. Mere et to-spil over for forsvarsspillere, der har svært ved at stå fast. Træerne har sendt både Michael Mannicke og Brian Kaus, deres 2 udskiftningsspillere, til opvarmning i pausen. Meget kunne tyde på, at de kommer tidligt ind i denne anden halvleg for at give lidt mere skarphed, lidt mere tyngde i Nørre Træs angrebsspil. I straffesparksfeltet kommer helt over i det fjerne Per Vind, og så kommer Pierre Larsen. Og på stolpen, min sanden fra Pierre Larsen, her var der spillet 3-1 halvt minut. Kampens største scoringsmulighed. Godt holdt nede af Pierre Larsen, forbi hele forsvaret af Per Vind, og så rammer den foden af stolpen. Der var heldet med fremmerne. Piknik. Mannicke.
Men Dan Eggen stille og roligt, og så lukker vi spillet igen i højre siden. Alt for lukket. Det skal over i den anden side. Jimmy Lütje. Og offside. Offside på Mukramin Yasser. Men det bliver for meget i de samme kanaler hele tiden. Når først den er spillet i højre side, så bliver spillerne og bolden i højre side. Og det samme over den anden. Det er for let at læse, og for svært for dem, der har bolden. Thomas Thøgersen. Nu her Kenneth Wehner. Og chancen der til Yasser. Og scoring. Drop af Kenneth Wehner. Målscorer. Har vi liggende her. Den debuterende Mukramin Yasser. Den sidder godt med ydersiden af højrefoden forbi Palle Petersen. 1-0 til frem, der er spillet knap et kvarter af anden halvleg. Wehner tøver, spiller lidt for nonchalant, og det er chancen til Yasser. Udskiftning hos 1903'erne, deres anden udgår med nummer 11, Michael Johansen, det vil sige begge tvillingerne er ude nu, og ind kommer med nummer 15, Brian Kaus. Og det er ikke deres tid i øjeblikket, tvillingernes, må man nok sige, Martin og Michael. Den ene spillede slet ikke i Torino i torsdags. Den anden blev taget ud, nemlig Martin. Og ingen af dem er kommet med OL-holdet til Polen i den vigtige kamp på onsdag aften. Og nu er altså begge taget ud her. Uha, Torben Piknik, der har vi målscoreren Yasser. Og hvad så der? Der er ikke offside. Muligheden for scoring endnu en gang til fremmerne. Spillet blot 3 minutter fra den foregående scoring. Glimrende forarbejde af Mukramin Yasser. Og målscorer Jimmy Lütje. Pierre Larsen. Så er der frit slag for Anders Bjerre der. Og Per Wind er væk, og det er bolden også forbi hans mål. Stor chance til Anders Bjerre. En af de såkaldte gratis chancer. Efter misforståelser i fremforsvaret. Men fortsat 2-0 til fremmerne. Frispark til Kenneth Birkedal. Og for første gang søger Kenneth Wehner halvt om halvt med frem. Og muligheden dertil, Michael Manicke med en ak-ak i stedet for de hjørnespark-træerne. Kæmpe chance til Manicke. Prøv at se, det er frisparket fra Kenneth Birkedal. Lidt tumulter inde i fremforsvaret. Piknik nå op. Eller Brian Kaus var det, og derinde Manicke. Yasser. Og der får han god hjælp af anfører Henrik Emmer Nielsen. Han går selv turen. Strålende afslutning fra Henrik Emmer Jensen og strålende parering af Palle Petersen. Her var der mangler blot små 3 minutter. Og en artig overraskelse i hvert fald i Valby Idrætspark. Og det gør så sandelig ikke Superligaen mindre interessant de kommende måneder. Hullet lukket imellem fremmerne og træerne. De er nu af point i kampen om topplaceringerne. Og slutsignal fra Kim Milton Nielsen. Og slutfacit altså 2-0 til frem. Og et desillusioneret B1903-hold. En meget skuffende indsats for træerne, men opmuntrende for fremmerne i hvert fald. Ikke længe. Du skal nok skrave tilskuerne hjem. Ved du godt, det er blevet dyrt at gå til fodbold i år, det? Derfor jeg kalder på en søn. Jeg har ikke så mange penge. Kan du så komme her og give mig de penge? Hvad siger du til, at man sætter billetprisen op, fordi man køber en spiller hjemme fra udlandet? I Peter Rasmus' tilfælde, så synes jeg, at så vil jeg godt give lidt mere.
Og her har vi så hovedpersonen Peter Rasmussen. Og han havde denne kommentar inden kampen. Nu har du været dyr for hjem for AaB. Ligger der ikke noget pres på dine skuldre nu? Det er rigtigt, men AaB har jo ikke betalt så meget. Det er mest de investorer, der gik ind og skaffede penge til at købe mig fri. Men det er klart, der er store forventninger til mig, så det må jeg bare se, om jeg kan leve op til. Og der er noget med, at AaB har sat billetprisen op i dag også, for med noget med købesummen. Det er rigtigt. Det forstår jeg ikke, at de har, fordi de plejer ikke at sætte dem ned, når de sælger spillere, men okay. AaB fik i sidste øjeblik afbud fra den normale anfører og sweeper Ib Simonsen og Søren Torste over med karantæne, så det betød en del omrokering hos hjemmeholdet, og det kunne tydeligt ses. Pludselig er Thomas Thøgersen alene med Niels Christian Jørgensen, og 1-0 til frem efter 7 minutter spil. Stor åbning i AaB's forsvar, og Thomas Thøgersen levner ikke OL-landsholdsmålmanden nogen chancer. Første halvleg bliver både livlig og underholdende for de 6.600 tilskuere. Her AaB's første angreb efter 12 minutter spil. Og efter et par kontra, Peter Rasmussen pludselig fri, men Frems anfører Henrik Immer Jensen laver straffespark. Og den kendelse fra dommer Carl Laursen var helt korrekt. AaB's nummer 10, Henrik Rasmussen, skal sparke. Og han reducerer heldigt til 1-1. For at lægge mærke til, hvor uheldig Frems veteranmålmand Per Vind er med Henrik Rasmussens forsøg. Mere AaB. Torben Bøje lige forbi Frems mål. Men gæsterne havde skam også sine farlige forsøg. Godt indlæg, Dan Eggen, men mesterlig reddet af OL-landsholdsmålmanden Niels Christian Jørgensen. 1-1 efter en underholdende første halvleg. Anden halvleg blev en skuffelse. Frem pakkede sig sammen omkring en velspillende sweeper Henrik Immer Jensen og levede på kontraangreb som denne her. Men AaB's forsvar var også rystende usikker. Se bare her. Torben Bøje tøver. Det gør målmanden også. Og så er det sviberen Søren Larsens tur. Han rammer Thomas Thøgersen. Og så er Frem foran 2-1. AaB havde faktisk kun én stor chance i anden halvleg. Bolden ud til debutanten Henrik Larsen, der er kommet til fra Silkeborg. Og han finder Jens Jessen og en lille forbi. Og i kampens sidste minutter slår Frem i stedet kontra. Thomas Thøgersen finder sidste weekends matchvinder for Frem, Mukramin Jassar. 3-1. En overraskende, men så sandelig fortjent sejr til Frem. Frem startede med klubbens nye indkøb, polske Marek Sakon på bænken, og skønt Dansk Idrætsforbunds bureaukrati var tæt på at sætte klubben skakmat, så lykkedes det alligevel for Frem at få gjort Sakon spilleberettiget til dagens kamp. Men det var AGF, der kom bedst fra start i Valby Idrætspark. Her der spillede 2 minutter frispark til AGF. Kent Nielsen er fuldt med op. Og Ole Mortensen med nummer 12 får chancen, men i skøn samhørighed får fremmerne afværget. Men så begyndte fremmerne at få damp på kedlerne. Frems massive midtbane pressede aarhusianerne tilbage på banen. Og overraskende viste AGF's garderhøje forsvar svagheder over for høje indlæg. Her Troels Rasmussen på en lille skovtur. Her der spillede 9 minutter, indkast ved nummer 10, Thomas Thøgersen. Og inden for en mål dirigerer Søren Folkmann bolden videre til Per Listoff. Han drejer elegant rundt om sig selv, og 1-0 til Frem. I den anden ende blev der af og til tjusket med tingene. Anfører Henrik Imre direkte på en AGF'er. Og så må 550-kampsjubilaren Per Vind ud og spille i marken. Så er der hjørne til Frem. Peter Frank tager sig af det, og Troels Rasmussen igen usikker, og et nyt Frem hjørnespark. Og denne gang er der ingen pardon. Kent Nielsen får ikke markeret Dan Eggen, og så kan han stille og roligt stige op og gøre det til 2-0 på denne smukke scoring. Faktisk lige efter fodboldens ABC. Men det blev dog til sporadiske AGF-modangreb. Men kendetegnene for aarhusianerne, i hvert fald i første halvleg, var,
at de ikke rigtig troede på det. Og her er det til sidst i Tøftings skud, der mest af alt ligner en tilbagelægning til Per Vind. 4.416 tilskuere kiggede på, og de var meget tæt på at se Søren Folkmand gøre det til 3-0 til frem på Henrik Imrets flotte frispark. Men 2-0 til frem efter første halvleg, og nu troede de fleste i Valby, at det kun var et spørgsmål om sejrens størrelse. Og frem startede også anden halvleg bedst. Og i denne situation kunne svag dommer Arne Paltoft godt have dømt straffe til frem, da Kent Nielsen fælder benene på Thomas Tøgersen. Men jyden er som bekendt stærk og sej, og mens frem blev luttet lidt i søvn, overtog AGF mere og mere spillet. Dette indlæg fra Torben Christensen volder dog ingen besvær. Så bestemte de to trænere, at der skulle skiftes ud ind hos AGF med nummer 10, Palle Sørensen. Og så blev der debut til Frems Marek Schackholm med nummer 14. Spillet 25 minutter. Frems Henrik Imre bruger nødbremsen på AGF's Claus Christiansen og korrekt gult kort til Frems-spilleren. Frisparket sættes Stig Tøfting til at skyde. Så elegant kan det gøres, og så var Frem kun foran 2-1. Og så bredte panikken sig hos de unge fremmere. Hvad mener de for eksempel om denne tilbagelægning fra Mukramim Yassar? Og er der må Per Vind en tur i marken? Så er der 5 minutter igen, og AGF presser på for udligning. Og til sidst inden for en mål havner bolden hos indskiftet Palle Sørensen. Og via Peter Franks fod går den ind, og så stod der 2-2. Og det skulle naturligvis fejres sammen med træner Lars Lundqvist. Men fremmerne fra Valby opgiver skam ikke så let. Finn Jensen ind i klumpen blandt venner og fjender. Og polske Marek Schackholm millimeter fra at blive matchvinder i sin debutkamp. Så er vi i kampen sidste minut, da det sker. Godt træk på venstre fløj. Og igen er Palle Sørensen fulgt med op. Han får den fumlet ind til Claus Christiansen, og han skubber den ind til 3-2 til AGF, og så troede alle, at de 2 point var klar til jyderne. Men Thomas Tøgersen, banens bedste spiller, ville det anderledes. Her er spillet 2 minutter over tiden, da han banker den ind til slutresultatet 3-3. Frem burde have kendt deres besøgelsestid, men AGF'erne havde lige så god grund til at ærge sig, men en forrygende afslutning. 550 kamp jubilar Per Vind. I foran 2-0 efter første halvleg. I har AGF godt nede i sækken. Hvorfor formår I ikke at snøre den til? Jeg tror, det er simpelthen, fordi vi nok er for urutinerede stadigvæk. Det, vi talte om, at pausen var, og Ole gav os meddelelse om, for guds skyld, vi må ikke få gummiarm. Altså, vi skulle sigte efter det tredje mål. Det synes jeg også, vi gjorde i nogle situationer. Synes selv, vi blev snydt for en straffespark i starten af anden halvleg. Okay, AGF får solgt mål til 1-2, og de satser selvfølgelig på at få det ene point. Og der sker desværre noget panik nede i vores bagerste regioner, som ikke måske i sådan en kamp. Så er vi selvfølgelig heldige det sidste og få det ene point, men som jeg dog godt nok synes er retfærdigt nok. Lyngby fik en uheldig start i dagens topkamp. Efter 1 minut var det farvel og tak til John Larsen i forsvaret med en fiberskade. Og goddag til reserven Michael Godenborg, der gik ind og spillede John Larsens plads som sweeper. Begge hold lagde forsigtigt ud med stærkt befolkede midtbaner, men kampens første chance tilfaldt de hvidblusede fremmere. Her med nummer 6 Søren Folkmand ud til Jimmy Lütje. Han får fyret kanonen af, men glimrende pareret af Kim Brodersen i Lyngbys mål. Så var det fremmernes tur til at være uheldig. Henrik Imre Jensen i fuld firspring på vej op ad banen, men han forstrækker musklen i låret, og så var det også farvel og tak til ham efter et kvarter. Det gav naturligvis uro i Frems bageste kæde, og det forstod de rutinerede Lyngby-folk at udnytte på denne måde. Her bolden frem til nummer 11 Henrik Larsen ved bageste stolpe af Per Pedersen. Han finder Torben Frank på midten, og så stod der 1-0 til Lyngby. En herlig Lyngby-detalje, der ikke fås bedre i dagens Danmark. Og nu satte Lyngby sig på første halvleg. Her med bolden Henrik Larsen, et brag af et langskud, men uheldigvis på stolpen. Og så en glimrende fodparade af Per Vind på Morten Nielsens langskud. Så er der 5 minutter igen af første halvleg og bolden frem til Thomas Tøgersen.
og han sender indskiftet Kim Mikkelsen afsted med denne elegante stikning. Og så stod der pludselig 1-1. Men Lyngby fortsatte presset på Frems mål. Med nummer 8, Morten Nielsen. Herligt skud, men Per Vind har reflekserne i orden. Og også på dette andet langt skud. 1-1 efter første halvleg, og det resultat havde Frem mest grund til at være tilfreds med. Men i anden halvleg fik Frem mere greb om midtbanen og formåede at presse spillet ned på Lyngbys banehalvdel. Her et herligt skudforsøg fra Kim Mikkelsen. Og Frems Kim Mikkelsen var åbenbart i gevaldigt spillehumør i dag. Her herlige driblinger på højre fløj. Men indledet kom der ikke rigtig noget ud af. Frems polske nyindkøb Marek Sakon kom på banen efter et kvarters spil i stedet for Jimmy Lütje, og han gjorde det udmærket. Her en flot slået aflevering fra Tony Carlsen. Sakon, men glimrende gået ud af Kim Brodersen. Igennem hele kampen havde Lyngbys forsvar haft udmærket fat i Frems angrebsspids Mukramin Yassar. Men se så, hvad der sker her. Michael Godenborg spiller bolden direkte hen til Yassar. Flot lop, og så stod der 2-1 til Frem. Og her i den langsomme gengivelse er det tydeligt at se, at Yassar tager højre hånd til hjælp. Men dommer Finn Lambæks fløjte forblev tavs, og altså 2-1 til Frem. Men ubegribeligt naturligvis er den så rutinerede herre som Michael Godenborg laver den slags fejl. Bagud 2-1 begyndte Lyngby at sætte mere tryk på kæderne fremad, og de 5.500 tilskuere fik i det sidste kvarter en flot og effektfuld afslutning på en udmærket fodboldkamp. Her er det Henrik Larsen, der arbejder på venstre fløj. Og indkast til Lyngby. Men det er for nemt for fremmerne at bryde Lyngbys angreb, og i stedet får de startet et kontraangreb. Og så går det ellers ned mod Lyngbys mål. Og i denne situation kunne dommer Finn Lambæk godt have dømt straffe, da Sakon bliver skænken i denne Lyngby sandwich. Her er der så 8 minutter igen, og Lyngby angreb. Morten Vihorst høj bold ind i feltet, men indskiftede Kim Mikkelsen lige forbi Frems mål. Og Lyngby fortsatte sit desperate pres på Frems mål. Her er det Per Pedersen, der får fyret kanonen af, men Per Vind spillede en stor kamp for Frem. Frem vinder 2-1 i et intenst topopgør. Det var tydeligt, at Lyngby savnede karantæneramte Peter Nielsen på midtbanen. Men Lyngby havde så absolut mulighederne for at afgøre denne kamp, specielt i første halvleg, men på en god anden halvleg hæv Frem ikke ufortjent begge point med til Valby. Og de blåblusede fremmer forstod der også at leve op til favoritværdigheden mod et næstvedhold, der var kommet til Valby med en yderst defensiv indstilling. Her skal de få en smagsprøve på et af Frems karakteristiske angreb. Bolden frem til Per Listoff, og han fører den igen på højre fløj. Og til sidst er det inde foran mål Mukramin Yassar, der sender bolden lige forbi. Der var der kun spillet 7 minutter. Thomas Thøgersen, som sædvanlig en af Frems allerbedste. Her afdribler han næstveds Carsten V. Jensen. Og inde på midten er det flittige Mukramin Yassar, der får fremtvunget hjørnespark. Det sendes Peter Frank ud for at tage. Men Thomas Thøgersen får hovedet lidt skævt på Peter Franks hjørnespark, og altså stadig 0-0. Næstved spillede med kun Alex Nielsen i front, og de var yderst sjældne gæster i Frems straffesparksfelt. Og her skal de faktisk få sydsjællernes bedste tilbud i første halvleg. Lars Jakobsen ind til Jeppe Tengbjerg, men nej, der var ikke meget bid i Næstveds angrebsspil i dag. Fremmerne fortsatte med at presse spillet ned på Næstveds banehalvdel. Frispark Peter Frank. Dan Eggen dejligt hovedstød, men Brian Fliks var en god sidste skanse. Der er spillet en halv time, og Frem presser stadig på. Men det kniber både med overblikket og en styrmand, hvad denne klumpspilsituation foran Næstveds mål fortæller bedre end ord. Men endelig lykkes det for Thomas Thøgersen at komme bag om Næstveds forsvar, og så kan lille Jimmy Lütje banke bolden ind til 1-0 med kun 5 minutter igen af første halvleg. Og det halvlejsresultat kunne der bestemt ikke indvendes noget imod. Pausen benyttede Frem til at skifte Marek Sakon ind i stedet for Per Listoff. Ole Mørk var skam ikke tilfreds med 1-0. Og de 5.020 tilskuere var knap kommet på plads, da dette sker. Målspark hos Næstved.
bolden ud til Thomas Thøgersen, der finder Kim Eriksen på højre fløj. Og han sender igen Thomas Thøgersen afsted. Lidt heldigt får han bolden med sig og forbi Brian Fliks i Næstveds mål. Og så stod der 2-0 til frem, og anden halvleg var kun et minut gammel. Og Thomas Thøgersen var her og der og alle vegne, og sørgede for, at de mange tilskuere fik en fornøjelig eftermiddag i Valby. Her igen bolden ud til Thomas Thøgersen. Men frem bevarer angrebet. Myreflittige Finn Jensen finder Sakon på midten, men uheldigvis fra polakken løber bolden fra ham. Og til sidst er det Søren Juhl, der kan sende den ud til indkast. Så er der frispark til frem ved Peter Frank. Men inden for en mål er Dan Eggen uheldig, og Brian Fliks kan endnu en gang sikre sig bolden. Og næsten som sædvanligt fristes man til at sige Thomas Thøgersen. Her arbejder han på højre fløj, finder Mark Sakon. Men udmærket skud og godt pareret af Brian Fliks, der var Næstveds bedste i dag. Spillet 35 minutter, og her skal de få et herligt fremangreb. Carsten Birkedal sender endnu en gang Thomas Thøgersen afsted. Og inde på midten lurer Mopramim Yasar. Men han er uheldig, og til sidst kan Brian Fliks endnu en gang sikre sig bolden. Og mens fremmerne ærger sig, sker det modsatte ende. Carsten V. Jensen, han får bolden her. Og inde på midten finder han Steven Lysty. Og så var frem pludselig kun foran med 2-1. Og dette var faktisk Næstveds første reelle scoringschance i hele kampen. Og til allersidst var Næstved som endt tættere på 2-2 end frem på 3-1. Her udmærkede driblinger af Lars Jakobsen. Men Per Vind får glimrende pareret Alex Nielsens hovedstød. Kampen slutter med en sejr på 2-1 til frem. En velfortjent sejr, der nemt kunne være blevet meget større mod et tamt Næstved hold. Men i fodbold er det som bekendt målene, der tæller. Han har det ikke så godt, ikke fordi han er dårlig. 3 point i de første 5 kampe, det er skidt, når forventningerne er til meget mere. Han har det derimod godt, selvom det ikke ser sådan ud her. Manden bag et tophold. Han hedder Morten Olsen og er træner for Brøndby. For ham og spillerne er diagnosen stillet krise. Han hedder Ole Mørk og er træner for Frem. For ham og spillerne er der en anden benævnelse, succes. Indledningsfasen blev hektisk. Der blev blæst til angreb fra start. Her er det fremmerne, og det varslede noget stort. 13.300 tilskuere, sæsonrekord i Superligaen, glæder sig. Et interessant, åbent og på mange måder afgørende slag på Brøndby Stadion. Afgørende for Brøndbys higen efter den absolute top, og afgørende for Frems omdømme som Superligaens kæledækker. Brøndby har haft svært ved at få spillet til at fungere, og de har rokeret på mandskabet i samtlige 6 Superliga-kampe. Men de ville være med fra starten, præge det hele, og ud af klumpen kommer her Brian Jensen, men stadig 0-0. Usche med en lang aflevering, og der kommer René Zlatanac, som Brøndby har lejet i Næstved, lige forbi Per Vinds mål. Hurtigt på plads, skriger Ole Mørk. Brøndby har fået fat omkring presbilledet, og fremmerne har problemer. Tilsyneladende begyndte spillet at fungere for Brøndby her i Ronny Egelund med den sublime sparketeknik, men stadig 0-0. Anden halvleg. Brøndby dominerede på grund af deres pres højt oppe. Et pres, som skabte respekt og tvang fremmerne baglæns. Her masser af plads. Vi får et godt eksempel. Det er Jes Høgh. Tilbage til Ronny Egelund. Og fremmerne er trukket baglæns. Hosa. Kim Kristofte. Og Kim Vilfort. Over for Peter Frank. Og der kommer Jes Høgh. Men som så ofte, før denne sæson, store problemer. Så skal vi på skovtur med Frems målmand Per Vind. Halløjsa. Og hvad sker der inden for en mål? René Zlatanac. Overlæggeren i første omgang. Og der Brian Jensen. Men stadig 0-0. Der var spillet 4 minutter. Igen Brøndby, og igen fremmerne sat under pres. Lidt tilfældigt foregår det inden foran målet, men de fastholder angrebet og kan spille stille og roligt. Brian Jensen, men René Zlatanac tæmmer med ryggen. Minutter ind i anden halvleg,
og igen et eksempel på Brøndbys overtag ved hjælp af presfodbold. Det er Jes Høgh. Ole Bjørn overlapper på venstrekanten, og det giver plads og luft. Henrik Jensen. Og igen kommer 36-årige Per Vind ud i rette tid. Frem fik pludselig fat, da gejsten og kræfterne gled fra Brøndby. Og selvom det giver et lidt skævt helhedsbillede, så ser vi her nogle fremchancer mod slutningen af anden halvleg. Den første opstår til indhopper Marek Sakon, men han får ikke rigtig ramt på bolden. Udspark fra Per Vind. Markeringerne er blevet lidt mere løse i Brøndbys forsvar. Storspiller Thomas Thøgersen, der var lidt neutraliseret i dag i den tætte markering. Og det er chancen til Jimmy Lütje. Men brøndbyerne slap i den situation. Og vi fortsætter med en god tur fra Thomas Thøgersen. Læg mærke til, hvordan Sakon rykker mod venstre, så Thøgersen kan få afsluttet. Til sidst et forsøg fra Frems Peter Frank, men 0-0 blev det. Et resultat, som fremmerne i høj grad kan være tilfredse med. De spillede ikke det sprudlende og giftige angrebsspil som tidligere i år, fordi de ikke fik lov til det i de tætte Brøndby-markeringer. Brøndby har et scoringsproblem, men deres hidtil bedste kamp i denne sæson. Hårdt på Silkeborg Stadion. Men det gav kontramuligheder til Silkeborg. De skal se en af dem her om lidt. Angrebstalentet Kenny Sommer finder kollega Heine Fernandes der. Men er lidt for længe om at få trukket af og stadigvæk 0-0. Men det var Frem, der havde bolden mest og også de største chancer. Her er det Søren Folkman. Og med en god stikning følger han den polske spiller Marek Sakon. Men stadig 0-0. Så er vi i anden halvleg, der har spillet 25 minutter hjørnespark til Silkeborg. Og så havner bolden hos Allan Reise og følger sig godt med. For sådan skal det sparkes 1-0 til Silkeborg. Og det er ikke første gang, Allan Reise laver et flot mål for sin klub. 53 kampe for Frem og så afgjort stillegående. En væsentlig del af Frems forsucces med en væsentlig rutine som ballast for et generelt ung mandskab. Der har spillet lidt mere end et kvarter af denne kamp i det herlige forsvær her på Valby Idrætspark. Fortsat 0-0. Han har ikke været på de store prøver. Per Vind indtil nu. Frem har haft et svagt forsøg, et spagt forsøg kan vi kalde det, fra Kim Mikkelsen. Men ellers har det været en yderst forsigtig start på denne kamp. Det er Dan Eggen, der er trukket med frem. Der er tildelt en rolle som markeringsspiller overfor målfarlige Peter Møller. Her kommer Thomas Thøgersen, kreatøren hos fremmerne. Og det er Kim Mikkelsen til værs, men han laver også frispark på OB's Søren Dissing, mener dommer Jan Damgaard. Indkast. Som Torben Larsen tager sig af. Han er kommet med i stedet for Henrik Emmer Jensen, der er ikke nået at blive klar. Og det er pludselig chance til Yazar. Fælkikser af Kalefasius. Tilbagelægningen til Niels Christian Jørgensen for kort, og chancen til den ellers målfarlige og meget resolute Rukramin Yazar med nummer 11 her. Første store mulighed på at se der. Kalefasius får ikke rigtig fart på tilbagelægningen, så kommer Yazar alene med Niels Christian Jørgensen, der når ud med en glimrende fodboldrede med højre benet. Fortsat 0-0, der er spillet 17 minutter. Henrik Rasmussen. Godt arbejde der i tre omgange af Søren Folkman. Og så går Kim Mikkelsen med. De er 3-1 i øjeblikket. Thomas Thøgersen og Yazar med ind på midten. Kim Mikkelsen, og der Yazar, han springer over den. Og hvad så? Chance, kæmpe chance til Jimmy Lütje. Stadigvæk fremmerne Finn Jensen. Igen Jimmy Lütje, og så bliver det svært, men hjørnespark bliver det dog til for fremmerne. God kontra så vi igen, og denne gang vil mange flere folk fremme end i den forrige.
og de fordelte sig bedre. Kim Mikkelsen der, prøv at se, elegant springer Yassar over bolden. Chancen opstår så til Jimmy Lytje, men en OB-fod kommer i vejen. Hjørnespark bliver det til. Tony Carlsen får prikket bolden til allersidst ud over mållinjen, og hjørnespark til OB'erne. Ja, Henrik Rasmussen. Simonsen. Og godt forsøg det er fra Peter Rasmussen. Drejer lige rundt på et meget, meget lille tallerken på at se, og får vendt det hele til en halvflugter, men Per Vind når ned. Fortsat 0-0. Og inden ved forreste stolpe står blandt andet Dan Eggen og skal forlænge. Uha. Fejlaflevering for Jimmy Lytje. Kontraangreb for OB'erne Kalle Fasius. Peter Rasmussen. Og afslutningen fra Søren Dissing. Så hurtigt kan det gå. Tre stationer på en fejlaflevering fra Frems Jimmy Lytje. Og afslutningen fra Søren Dissing kommer der. Thomas Thøgersen, som har lagt folk på venstre siden, Jimmy Lytje. Han skal nok blive derude, Torben Larsen, der får den der. Og så kan han køre ned forbi Simonsen. Den kommer der afleveringen. Yassar Kim Mikkelsen, og en kæmpe chance til Kim Mikkelsen. Yassar jagter bolden i første omgang. Den havner hos Kim Mikkelsen, og han får tilbudt hele Niels Christian Jørgensens mål. Afleveringen for Torben Larsen. Prøv at se Yassar ved forreste stolpe. Forsøger ihærdigt, og der kommer Kim Mikkelsen. Men alt for meget ind under bolden. Godt og vel 5 minutter tilbage af første halvleg. Fortsat uden scoringer, men med tre kæmpe chancer til fremmerne i første halvleg. Hvorimod det har været mere spagt fra OB's side. Et enkelt godt forsøg fra Peter Rasmussen er det blevet til. Thomas Thøgersen angriber sig Kalle Fasius. Kim Mikkelsen, der er flere folk derude, blandt andet Finn Jensen der. Og dermed er han lige ved, jeg sagde, at den lever nu, og det bliver hjørnespark. Ja, der sker der i hvert fald noget, når fremmerne angriber. Han falder i skudøjeblikket derude, Finn Jensen. Så prøver jeg samme hælen, og til sidst så skal den altså bare ud over mållinjen. Væk med den. Der må vi have et hjørnespark, siger Torben Bøje. Og det får fremmerne. Peter Frank med venstrebenet. Den er lige ved at ramme en af de forreste fremfolk, forsøget fra Jimmy Lytje. Og vi kører på det sidste minut. Fortsat 0-0. En første halvleg, der har været på det jævne med tre kæmpe chancer til fremmerne og lidt mere spat forsøgt i afslutningsfaserne og i opspillet fra OB'erne, men dog et par forsøg fra to gange Peter, Rasmussen og Møller. Men det er to næsten ens spille typer de to hold, det skal op med, og der synes jeg, fremmernes fungerer bedst. Og sidste fløjt fra Jan Damgaard fra første halvlejen, altså uden scoringer. 10 minutter er vi sprunget ind i anden halvleg, fortsat 0-0. Det er Thomas Thøgersen, der kaster indkastet for fremmerne. Frem, der altså var dominerende i første halvleg, blandt andet havde tre store chancer, mens OB'erne har lagt deres spillestil væsentligt om, er blevet mere fremadrettet efter pausen, præcis som vi har set det i de øvrige udkampe, de har spillet denne sæson. Ganske fornuftigt i øvrigt OB'erne. Henrik Rasmussen. Og de har som end også fået åbnet spillet lidt mere i specielt venstre siden, hvor Torben Larsen, slået Henrik Larsen, går meget med frem. Det er det. Frems Kim Mikkelsen forsøger at finde Yassar. Den ligger tæt på Søren Torst, der har holdt
Mukram Yasar i nærmest et jerngreb i denne kamp. Peter Frank. Og det er en svær bold, det er godt stoppet af Niels Christian Jørgensen. Den er svær, fordi han får overbalance og er på vej ud over mållinjen, men får reddet situationen. Kalefasius. Og så er det, han skal se op, for nu er højresiden med. Den er derovre, og han ligger ret meget alene over på højkanten og får scoret min sanden. Søren Dissing her, hvor der er spillet 11 minutter af anden halvleg. Målscorer Søren Dissing. Godt set af Kalefasius. Netop det, som jeg efterlyste før. Mere åbning i spillet. Specielt i OB's højre side, så kom den der. Fremmerne tog ikke notits af det, og målscorer Søren Dissing. 1-0 til OB. Der kommer Kalefasius' tur. Afleveringen ind imellem to fremmer, og derover dukker målscoreren Søren Dissing op. Thomas Thøgersen. Dan Eggen. Mikkelsen. Godt træk, han tager sig der, Kim Mikkelsen. Så har han Per Listhoff med. Peter Lassen var det, og Kim Mikkelsen, som afslutter. Men ingen snært i afslutningen. Og lidt for Niels Christian Jørgensen at trække op. Kalefasius. Og muligheden derinde på midten. Godt set af Niels Christian Jørgensen. Tony Carlsen kommer der. Og så skal afleveringen falde. Yassar. Og Dan Eggen bryder. Peter Frank. Johnny Carlsen. Ni minutter er der tilbage. Markeringsspiller Dan Eggen er flyttet helt frem i front sammen med indhopper Peter Lassen. Og den ensomme frontløber, som det har været tidligere kampen, Mukram Yasar. Nu skal der simpelthen ske noget for fremmerne. De har haft svært ved at dels skifte tempo og dels få spillet til at flyde. Og de har slet ikke haft spil på fløjene. Alt for ensidigt er boldene øst ind i det kompakte OB-forsvar ind på midten. Og nordjyderne stort set har vundet alle hovedstødsdueller. Det er det, man forsøger at lave om på ved at sætte Dan Eggen derop. Lad os se, om det lykkes. Per Listhoff. Elegant træk. Og han får hjørnespark ud af anstrengelserne. Per Listhoff. Igen Peter Frank ud for at sparke med venstrebenet. Dan Eggen ligger inde på midten sammen med anfører Ib Simonsen for OB og går i luften der, men det gør Niels Christian Jørgensen også, som har været en meget sikker sidste skanse hos OB'erne. OL-holds målmand Niels Christian Jørgensen. Kalefasius. Jens Jessen og Kalefasius igen. Og værsgo, øj, Kalefasius, en kæmpe afbrænder. Fuldstændig alene med Per Vind, og for os passerer ham, men passerer også den nærmeste stolpe. Prøv en gang at se det her. Det er godt, fornuftigt spillet af OB'erne, uden de store dækkedarer.
Sådan får man splittet et forsvar. Og hvad med den anden ende? Yassar tæt på at uddele Frems største chance i anden halvleg. Og rent faktisk også den eneste. Men igen æbber det ud. I et lidt for lukket spil inden omkring OB's midterforsvar, men chancen i hvert fald til Mukramin Yassar, der pludselig river sig fri der. Og igen en god fodparade fra Niels Christian Jørgensen. Thomas Thøgersen. Dan Eggen forlænger. Og ikke plads til Peter Lassen. Straffespark appellerer fremmerne for, men de får det ikke, siger Jan Damgaard. Og endnu en gang må man konstatere, at i denne kamp har vi blot kunne se et fremhold, der har manglet spillet på fløjene, har været uden det sædvanlige presspil. Og de centrale, normalt centrale figurer på holdet, som en Thomas Thøgersen, har man ikke set meget til. Heller ikke Kim Mikkelsen. For store bevægelser og for lidt acceleration. Men de har spillet over for et solidt arbejdende OB-kollektiv. Gode, tætte og meget fair markeringer. Og så har en Peter Møller i front vist sig endnu en gang som en farlig mand, selvom han ikke får scoret, for han binder hele tiden en eller to spillere, og det giver plads til andre. Blandt andet målscoreren Søren Dissing, som altså har scoret det forløbige eneste mål efter 11 minutter spil i anden halvleg. Mulighed der for Finn Jensen. Tony Carlsen. Og det er Jens Jessen med et befriende spark og et befriende fløjt, må man også nok sige, fra Jan Damgaard. Første udsejr i denne sæson til OB og første fremnederlag i et halvt år her i Valby Idrætspark. Slut. Sikkerheden var skærpet i dag i Valby Idrætspark efter sidste weekends episode, hvor politiet måtte eskortere 30 nynazister bort fra Valby Idrætspark. Men i dag var der ingen episoder. 4.722 tilskuere var kommet for at se fodbold. Og Lyngby startede kampen bedst. Her får holdet fremtrunget hjørnespark. Inde på midten er det Henrik Larsen, der stiger til værs. Der var der spillet 2 minutter. Så er der spillet 10 minutter. Bolden frem til nummer 14, frem til Marek Sakon. Dejligt indlæg ind til Mukramin Yassar, men til sidst havner bolden i favnen hos Lyngbys målmand Kim Brodersen. Her så en kontramulighed til Lyngby. Peter Nielsen ind til Allan Kuhn på midten, men frem sviber Peter Frank for en lang tå på bolden. Så er der spillet 20 minutter, hjørnespark frem, og igen er Peter Frank i aktion, og meget tæt på overliste Kim Brodersen. Så er det Lyngby angreb. Med nummer 10 er det Peter Nielsen, og på højre fløj finder han Torben Frank. Et perfekt indlæg, som Michael Godenborg desværre kikser for Lyngby. Og mere Lyngby. Og denne gang er det Michael Godenborg ind til Torben Frank. Men bolden løber fra ham. Jo, der var ikke så meget, der lykkedes for de 22 aktører i dag i Valby Idrætspark. Og her skal de så få Frems eneste gennemspillede chance i første halvleg. Mark Sarkon sender Kim Mikkelsen afsted. Et dejligt langskud, men lige forbi. Så er der 1 minut tilbage af første halvleg. Og en ellers anonym Allan Kuhn forsøger sig udefra. 0-0 efter en skuffende første halvleg. Claus Berggren havde franske opkøbere med for at kigge på Lyngbys Peter Nielsen og Torben Frank, men de kan nu næppe være blevet imponeret. Men også i anden halvleg var det Lyngby, der tilspillede sig de bedste scoringschancer. Her er det Allan Kuhn, der sender Torben Frank afsted, men glimrende gået ud af Per Vind. Så er der spillet et kvarter af anden halvleg, da dette sker. Her er det Morten Wihorst, der stikker en lang bold frem til Allan Kuhn. Fremmerne appellerer for offside, men dommer John P. Nielsen lader spillet fortsætte. Og som så ofte før, Torben Frank og 1-0 til Lyngby Boldklub. I en langsom gengivelse ses det tydeligt, at dommer John P. Nielsen godt kunne have dømt offside på Lyngbys Allan Kuhn. Og naturligvis glæde i Lyngby-lejren.
Nu var det så fremmernes tur til at komme frem på banen og med i spillet. En lang bold frem til Mukramim Yassar, videre ud til Mark Sakhon, og inde på midten fælder Lyngbys Henrik Larsen frem Søren Folkman. En langsom gengivelse er det tydeligt, at dommer John P. Nielsen godt kunne have brugt fløjten i denne situation. I en kamp, der ikke bød på det store fodboldspil, skal de her få en af de mere spektakulære detaljer. Frems målmand Per Vind ud og hætte væk. Og her så et af Lyngbys mere gennemspillede angreb. Peter Nielsen videre ud til Henrik Risum. Men inde på midten fremragende sweeperspil af Frems Peter Frank. Ole Mørk forsøgte at opmuntre sine spillere fra sidelinjen, men det hjalp ikke meget. Fremmerne virker udbrændte efter et hårdt forår. Og mere Lyngby. Her er det med nummer 10, Peter Nielsen, der modtager bolden på midten. Og efter lidt dribleri finder han inde på midten Henrik Larsen. Og sådan en chance må ganske enkelt ikke brændes, men altså stadig 1-0 til Lyngby i Valby Idrætspark. Kim Mikkelsen blev skiftet ind i stedet for Lyngbys Torben Frank, og han nåede at imponere med dette flotte sololøb. I kampens allersidste sekunder var Frems Peter Frank meget tæt på at overliste Kim Brodersen i Lyngbys mål. Men Lyngby vinder fortjent et svagt spillet topopgør 1-0 mod et fremhold, der havde en kollektiv off-day. Frems træner Ole Mørk valgte at forsøge med nye folk for at løse Frems øjeblikkelige krise. René Poulsen og Søren Kolding var i stedet på banen. Men netop Frems midtbane havde meget svært ved at fungere i den her kamp. Jeppe Tengberg kom på banen for Næstved allerede efter et kvarter. Lars Jakobsen måtte udgå med en skade. Og med Jeppe Tengberg på banen havde Næstved let ved at udnytte Frems svage midtbane og til tider rystende usikkers forsvarsspil. Her er Per Listorp, svag tilbagelægning. Klaus Garkungen er lige ved, men fortsat 0-0. Næstved var farlig i hele første halvleg. Her skal vi se et godt Næstved angreb. Søren Juhl arbejder. Og til sidst er det Jeppe Tengberg, og han bringer Næstved foran med 1-0. 1-0, det var også stillingen. Efter første halvleg, en fortjent føring til Næstved. Fremtræner Ole Mørk satte Thomas Thøgersen ind på banen i anden halvleg, og det betød pludselig et helt andet spil fra Frems side. Pludselig kunne spillerne finde hinanden og fungerede som et hold. Her skal vi se et godt gennemspil angreb. Thomas Thøgersen til Jimmy Lütje, ind til Per Listorp med forbi mål. Så det er igen Thomas Thøgersen, der arbejder. Ind til Dan Eggen, som pludselig optrådte med autoritet. Et godt skud, så bliver reddet til hjørne. Og så hjørne til frem. Men lige favnen på Brian Flis. Og læg så godt mærke til Brian Flis. Ser Carsten V. Jensen er løbet. Glimrende aflevering frem til Alex Nielsen. Og Alex Nielsen har i bagspejlet set, at Carsten V. følger med op. Og et godt skud, men en lige så god redning af Per Vind. Det var kontrachancerne, Næstved var farligst på. Og de var også så farlige, at de fik scoret til 2-0 ved Alex Nielsen. Desværre havde vi båndskift, så vi kan ikke vise den det mål. I stedet er der lidt tøven i Næstved-forsvaret, altså Næstved-føring 2-0. Lidt returbolde. Og så en god bold frem til Dan Eggen. Elegant udenom Brian Flis, og reducering til 1-2. Og det var helt fortjent på det her tidspunkt. Og med et kvarter tilbage øjnede frem nu pludselig chancen for at få i hvert fald det ene point med hjem. Langt udspark af Per Vind, frem til Thomas Thøgersen. Men der bliver reddet til hjørne. Og læg så mærke til Dan Eggen. Se hvor højt han kommer til at være. Og her udligner han til 2-2. Og det mål får vi en gang til. Ved fjerneste stolpe. Dan Eggen højt til værs over hele Næstveds forsvar. Og pludselig 2-2. Og der var mangler 5 minutter af kampen. Og det blev nogle hektiske 5 minutter. Frem kæmpede til det sidste. Thøgersen ind til indskiftet i Mukramim Yassar. Og til sidst er det Marek Sakhon. Men ind ville bolden ikke. Kampen mellem Næstved og Frem ender 2-2. Men desværre for Brøndby udeblev de mange scoringer. 0-0 efter en underholdende første halvleg. Så vi springer flugs til anden halvleg. Her er en udmærket kombination mellem Søren Folkman og Kim Mikkelsen. Og Måns Krog i Brøndbys mål har problemer. Små 6.000 tilskuere kiggede på, og i anden halvleg overtog Frem mere og mere kampen. Bolden ind til midtbanesliderne Søren Folkman. Og han tordner den forbi Mogens Krog. 1-0 til frem efter 10 minutter, og stor, stor glæde i Valby.
Brøndby spillede udmærket og positiv fodbold. I Valby gode kombinationer, hvor der blev satset offensivt. Bjarne Jensen videre ud til nummer 8, Ronny Egelund. Og inde foran mål tester Ole Buhr 36-årig Per Vind, men han kan altså stadig være med. Så har Brøndby angreb igen. Bolden ud til Kim Vilfort, der spillede en flot kamp. 5-6 fremad tager sig en ordentlig skraver på midten, og så kan Brian Jensen gøre det til 1-1. Der var der spillet et kvarter af anden halvleg. Men så besluttede landsholdets reservemålmand Mogens Krogh, at han også ville være med i festlighederne. Og det kom han på denne måde. Thomas Thøgersen, et ufarligt langskud, som han taber. Mukramim Yassar er på pletten. Så stod der 2-1 til frem, og Valby holdet for alvor på bronzekurs. Efter en downperiode i de sidste 4-5 kampe, var fremmerne atter i dejligt spillehumør i dag i Valby. Det gælder både indskiftningsspillerne Listorff og Lytje, der her lægger op til målet til 3-1. Og ikke mindst denne her, Thomas Thøgersen, et elegant lob hen over Mogens Krogh. Forbi Ushio Kishukwu 3-1, og så var de velfortjente bronzemedaljer hjemme til Valbyholdet. Og så en lille EM-forskrækkelse. Landsholdsspilleren Kim Christofte fik et spark over den ene muskel. Det så alvorligt ud, men ifølge læge Per Bjerregaard er Christofte klar til at tage med til Sverige. Men Brøndby fortsatte på god sportslig vis med at spille fodbold og tilspille sig regulære målchancer. Her med nummer 8 er det Ronny Egelund. Bolden ind til Andres Rudi, men han rammer den ikke. Og i kampens aller sidste sekunder var Thomas Thøgersen meget tæt på 4-1 med denne flotte solotur. Men Frem vinder opgøret 3-1, og så var bronzemedaljerne hjemme og stor, stor glæde i Valby. Og herfra et stort tillykke til Valbyholdet, der er eksponent for god, fair og positiv fodbold. Og så skulle vi hilse fra træner Ole Mørk og sige, at der godt må festes i aften.